Og max range from the center, ja. Som skal være Ja. mindst større end sprint distance. Ja, hvis begge teams er på og play. Okay, det ser ud til at være mere rigtigt, det der. Jeg ved ikke, hvorfor det lige havde fucket det andet op. Nå, jeg smider dig ned til de andre, okay? Jeg skal lige game mode her. User was moved out of your channel. Okay, der var et mindre fejl med det hele. Ja, meget små. Okay, er I klar? Ja. Ja. Og det virker. Det virker faktisk. Okay guys, vi er i gang. Okay, og der er ikke nogen, der mister liv, det er godt. Okay, okay, der er i gang. Ja, godt, start. Vi er i gang. Okay, vi er i gang. Bare skaffe noget træ, og vi starter et dårligt sted for Ebner. Hva? Jeg har skaffet. Nej, der er ikke achievements på Global. Det er godt, så bliver jeg tjert den ikke spammet. Ja. Goody. Det har jeg, det har jeg nemlig. Det har vi nemlig stadig for, ikke også Julix? Ja, det er også rart. Hvor meget træ skal vi bruge, guys? Det ved jeg ikke, men vi spawner i hvert fald tæt på en masse grise, så det er rimelig godt. Okay, vi er ved... Altså, det er jo birds, ja, det kan vi ikke rigtig bruge til noget. Nej, det ved jeg godt. Vi er ved... Vi kan bruge det til at pinde. Vi skal have dræbt det grise der i hvert fald. Ja. Er der nogen, der kan lave et kraftigt tæt? Ja, jeg er i gang. Der er et her. Jeg har også lavet et. Vi kan lige så godt have et hver næsten. Jeg laver... Jo, det kan vi sagtens. Ja. Jeg laver bare pinden. Her, bag dig. Der er sugarcane ud i vandet også. Tag det. Ja, jeg har set den. Ja. Tag sugarcane. Eller bare slappe hele dag. Der er 20 minutter til, vi behøver at blive gange. Der er god tid. Jamen, vi skal helst sådan under jorden med noget. Vi skal under jorden om natten. Ja, præcis. Og der skal vi helst have mad med ned og sådan noget. Ja. Så jeg starter bare med at slagte en masse grise. Ja, lad os bare... Der er også et får, der er også får, der er masser af grise og får lige hernede. Ja, der er også noget for får. Der er mistet liv. Hvem har mistet liv? Det har... Beak. Wow. Beak har allerede mistet et halvt liv. Ja. Ikke en Beak. Ikke en Beak. Flot bliver Beak. Best USC ever. Husk, I skal heller ikke sprinte. Nå ja, det er en god idé at lade være med. Ja. Jeg laver lige en båd, og smutter jeg hen til... Okay, der er i hvert fald ikke noget problem med mad, fordi jeg har lavet 18... Jeg har 6 porkchop. Jeg kan godt springe lidt rundt. Man skal bare huske at spise. Ja. Vi skal helst tage en furnace. Vi skal helst ikke spise det, før det er sådan her... stegt. Ja, okay. Kan I rende lige hen til mig? Så lige her, hvor jeg er lige nu. Kan I se mig? Sten i vandet. Du har lavet en båd. Hvad ligger der 8 sten i vandet? Ja. Julix, var du ikke på vej derhen for at hente det? Hvor? Det ligger lige der, hvor I var i båden. Er vi enige om, vi holder sammen? Der, hvor du var med båden. Og vi er spawnet ud ved det her ocean. Det ved jeg faktisk nogenlunde godt, hvor det henter. Har for cheat! Er der et ocean? Det her er nok det mest ocean-agtige der. Jeg kan se noget kul, det tager jeg lige, guys. Ja. Er der et ocean monument? Fordi så får vi masser af guld til at golden apples. Det tror jeg ikke, der. Nå, jo. Ej, vil du seriøst også prøve at gøre dernede? Ah, det er nok lidt farligt. Det vil være lidt overkill godt, vil jeg også sige. Ja. Skal jeg lige lave en furnace? Ja, så skaffer jeg lige, hvad hedder det, jeg tager lige det kulde derovre. Ja. Jeg har så bare F3 åben sådan næsten hele tiden, så vi altid har koordinater. Er det ikke bare det, vi gør eller sådan noget? Vi kan bruge koordinater eller? Ja. Til noget koordinater, det er smart. Ja. Det er delen med smart. Okay, hvad kan jeg se der her? Jeg kan se Benjamin! Løb fra ham. Okay, jeg kan se Benjamin, vi skal væk herfra så. Ja. Okay. Jeg synes allerede, vi skal begynde at finde nogle oak træer. Han har set dig. Ja, jeg ved det. Ja, han kiggede over på mig. Peace, Benji. Ja. En stak bøf. Yay. Men der er jo det der gentleman's. Ja, vi har et gentleman's agreement. Så vi skal bare væk herfra, så hurtigt vi kan. Ja, så er det gentleman's agreement. Ja. Oh, der er en ko. Der er flere køer. Og min Minecraft lyder lav. Det er min også. Jeg har 15 kul. Guys, jeg kan få endnu mere. Jeg tager bare lige noget mere, som bare har en masse mere, så okay? Ja, vi skal altså finde en oak skov, fordi vi skal have æbler. Ja, vi skal bare væk herfra nu. Ja, skal jeg tage Eller jeg er på vej mod, mod syd. Jeg skal bruge koordinater, for jeg er oppe på land jo. Nå, men jeg skal jo rende ud til... Ja, okay. Okay, Benjamin og dem, de har altså bevæget sig ret langt, fordi minimum spread distance, den er altså på 300. Wow. Eller min X, den er 600, og min Z, den er 1100. Wow, du er sgu da langt væk for os, så. Jens, kan du huske der, hvor vi spawnede? Jens, det er altså der er langt væk for os. Nej, jeg er lige oppe. Du skal bare løbe rundt. Eller, du skal løbe hen til det der lille sted. Ja, jeg er lige oppe af dig, Blinkster.
Nå, der er du. Ja, han løber rundt op i bjergene her. Ja, Benjamin. Benjamin er bare lige oppe bag bjergene. Nå. Og jamen, der er en lille rabbit. Hvor Grips er han? Grip, hvor er du henne? Jamen løb mod syd. Ja, og over mod sugarcane, ikke også? Syd, det er den her vej. Ja. Vi skal altså, det er halvvejs dag nu. Vi er halvvejs igennem dagen allerede. Jens? Ja? Det er det syd. Det der? Ja. Ja, du må hellere komme ind på land. Der er ikke noget, der kan dræbe mig herude lige nu, tror jeg ikke. Nej, nej, men det er ikke så meget at dræbe. Det er et magisk vandskelet. Ja, vi skal skynde os lidt. Ja, der er en Dark Oak Forest, de er for sjov at gå ind i. Nej, men det er det tætteste, vi har på. Der er nogle små, nogle få oaktræer derinde jo. Nå ja, men ja, til gengæld nej, man får altså også, man får også æbler af ja, Dark Oak. Jo, det kan man. Jo, der er også kommer en masse svampe, hvis vi også lige vil grab dem måske. Ja, til soups eventuelt. Ja, hvis vi ikke, hvis vi, nej, vi løber nok ikke tør for mad, gør vi. Jeg har 6 pork chop og 25 kul. Jeg har 25 kul. I hvert fald. Okay. Er der egentlig nogen, der har sat timer til, eller skal vi bare det gå efter det? Det kommer, det kommer. Nej, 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 det har timer til. Nå, okay, det er automatisk. Altså indbygget i server. Ja, indbygget i hele maskineriet. Jeg går forbi dig, jeg går ned og finder Grip, okay? Okay. Grip, hvad var du sagde, dine koordinater, de var? Nu er de X670Z1200. Du er næsten 200 blokke for os. Det er heller ikke særlig langt. Det er for langt næsten. Jeg kan se dig. Jeg kan ikke se dig. Jeg synes da lige, jeg så dit navn. Og så svandt det igen. Nå, det var nok bare en pixelfejl. Ja, eller en anden en. Jeg har altså mistet noget liv af fall damage. Har du? Ja. Oh my god, du har sgu da mistet meget liv. Sådan. Det er fucking fall damage. Ad. Jeg skal lige hurtigt lige tjekke noget, så jeg stopper lige med at optage. Så skal det fandme også blive stærkt. Så må du få en af vores synsvinkler der. Det er ikke det, det er bare for, jeg skal lige være... jeg tænkte nok. Hvad så? Min fraps, den har ikke opdaget, min mikrofon var i. Så jeg har ikke lige det første stykke med, men det er også okay. Så får du bare en, du får bare en af vores lyd. Så kan jeg tage lyden ind, hvis jeg bliver så kreativ. Ja, Grip, jeg kan ikke se dig. Jo, jeg kan se dig, Grip. Jeg kan se dig. Piss! Jeg tog mere fall damage. Ej, nu skal du altså stoppe, mand. Jeg beklager. Og der er du. Hey. Jeg skal virkelig passe på, jeg er simpelthen så dum til Minecraft, okay? Men der er ikke rigtig mange oaktræer, det er altså ret nede en sted, vi har spurgt, er det her en cave eventuelt? Nej, det er ikke. Ja, men det kan vi ikke rigtig gøre noget. Der er en lille smule kul. Du er der nogen, der kan sige koordinater til vores... 1170. Ja. Okay, jeg kommer. For helvede, Grip. Jeg har til gengæld ikke mistet noget hunger. Det er jeg heller ikke. Det er jeg heller ikke. Jamen jeg er sådan en, jeg kunne godt dø her i fall damage. Det kan jeg sige. Jamen jeg stinker virkelig til det her. Jeg har faldt. Der er sådan en bjerg her, den er ikke god. Ja, det var der, jeg tror det var der. Jeg kan også se dig, Judix. Jens, pas på, jeg kan høre en zombie lige her i nærheden. Jeg tror måske, han er nede i en grotte lige her et sted. Ja, yeah, jeg har kun stensvær, eller træsvær. Så jeg har en stenøkse, men vi kan jo hurtigt lave... Der er flere grise her, hvis det er. Ja. Der er en del oaktræer lige herhen. Bare pas på, der ikke kommer noget og fucker mig fuldstændig op. Jeg kigger rundt omkring. Vi er helt ude på worldborderen. Er vi det? Er vi? Ja, jeg kan i hvert fald se worldborderen. Worldborderen er aldrig herude. Vi har ikke worldborder, der bliver mindre eller sådan noget. Nej, den bliver bare... Jeg er helt ude på worldborderen nu. Ja, men jeg tror, det er worldborder derude, gør man ikke? Nej, du kan nemlig ikke gå ud igennem worldborderen. Men man kan ikke, når man for eksempel placerer en båd derude, og så går i den, og så dør man. Du kan suffocate udenfor, hvad hedder det, hvis du kommer helt uden for worldborderen, så suffocater du. Det var derfor, okay. Demission, han døde til at starte med, han suffocated. Kasper, ja. Ikke Per, men den anden Kasper har mistet et hjerte. Eller nej, ikke hans YouTube-navn. Jute, eller sådan noget. Det skulle meget gerne være den her vej. Hvad så? Kan du ikke finde os, eller hvad er Blinkster? Jamen, jeg er på 600... Jamen, vi er på 517... 1200... 1300... Ja, Rip, skriver Benjamin. Kasper har mistet meget liv, altså Per. Wow. Det var bare... Det var ikke bare Jens, men det var ikke... Jeg troede lige, det var... Wow, Per. Jeg kan se jer. Uh.
Okay, jeg har fældet en del oaktræer, så der er måske en chance for, at vi får noget. Jeg har 32. Altså den første, der muligvis skal have et æble, det er nok mig, tror jeg ikke det. Lige nu, den første, der skal have et æble, er nok mig. Vi skal altså tage ned under jorden. Nok liv, så jeg synes, du skal tage det, før vi går i kamp. Vi skal altså tage ned under jorden, det er ved at blive nat. Plus at det altså også er rimelig vi bliver rast, udindtil det er. Altså, der er godt med en, der begynder at lave en staircase ned, medmindre jeg ser den grotte her i nærheden. Det gør jeg. Okay, hvor du henne? Jeg er lige ved sådan en grip, står sig. Har for noget. Jeg er lige ved sådan en grip. Jeg venter lige op og ser, om der kommer nogle æbler. Kan vi lave sådan et rum her, hvor jeg lige tætter furnace og sådan noget? Ja, det tænker jeg. Det er faktisk bedre, I gør det jeg lidt længere ned. Jeg graver siderne her. Ja, men jeg skal også bare lige ned. Jeg skal også bare lige ned. Jeg skal også bare lige ned under jorden. Åh, okay, jeg har fundet iron. Det er godt. Hvorfor siger du alting tre gange, mand? Undskyld. Det ved jeg ikke. Undskyld. Jeg skal lige lave en bedre pickaxe. Havde du kul? Ja, jeg har 25 kul. Jeg skal lave en bedre pickaxe. Øjeblik, jeg skal lave en bedre pickaxe. Her. Ja, det er en kiste til vores fælles stof. Bare der. Pas på, I ikke lige falder ned her. Der er lidt iron her nu. Ja. Der er faktisk ok meget iron. Er vi... Tror I ikke, vi er i ret okay madsituation? Oh, vi har næsten en stack beef. Det er nat ovenpå nu. Ja. Det er næsten nat. Jeg har også læder. Topper har også mistet en del. Ja. Jeg har, hvad hedder det... Jeg har 9 iron. Nice. Åh, det er godt. Jeg kører en sæson, hvor jeg ikke vil miste noget liv, det lover jeg. Wanna see that happen. Jeg skal nok gå længere ned. Der var lige en, der mistede liv, så det var Jule. Godt, det gør mig. Folk mister altså kun liv her. Hallo, er der ikke nogen, der kan lave nogle torches? Jamen, er det ikke noget kul? Jo, jeg laver lige nogen. Jamen, jeg har givet det. Jeg har, altså til hvis vi skal have et rum hernede, kom, kig de tingene med hernede, så laver vi et rum længere ned under jorden her. Så kan vi gå og mine lidt i løbet af natten. Vi skal bare spørge, at vi ikke kommer helt ud. Jeg har også fundet kul lige her. Plus, vi må heller ikke, vi må ikke stream mine. Nej, vi må godt staircase mine. Ja. Ja, det er rigtigt. Jeg har en lille smule frame grabs. Kommer du ikke ned til mig? Jeg kan lige se et æble. Okay, så skynd dig at tage det, og så kom ned til mig, så vi får blokket den der. Ja. Kommer også dig ikke ned? Skynd dig at komme ned, så blokker jeg det. Bare gå længere ned. Gå ned, så jeg skal nok blokke. Ja. Sådan der. Okay, der er et rum her, eller hvad? Ja, bare vi kan bare lave det her ned større. Hvad hedder det? Bare lige sæt en torch eller sådan et eller andet, så vi bare lige kan se noget. Ja, placerer nu. Husk at der er friendly fire på. I know. Goody. Og Beak har mistet mere liv. Hvad hedder det her? Ikke den. Der. Her, værsgo. Skal du have pickaxe? Jeg vil meget gerne have den tilbage, så kan jeg mine lidt. Og dreng, jeg har masser af træ, hvis I mangler. Prøv at se, hvor meget kød der er inde i furnace. Kan vi ikke få smeltet det iron der også? Jeg laver lige en furnace til. Har du noget sten? Masser. Jeg kan bare lige bruge 6 mere. Masser. Jeg har her, du får bare dem jeg lige har. Der er kul lige henover jer. Der er kul lige henover jer. Okay. Men jeg har ikke nogen pickaxe. Jeg har en ekstra. Jamen jeg kan også bare lige lave en, jeg har fået masser af sten nu. Det er... Nå, tak. Vi skal faktisk bruge noget mere kul, vi har ikke særlig meget. Der er lige henover der eller noget. Ja, det tager jeg lige. Vi har fået en udmærket start, guys. Det er sådan okay, synes jeg. Ja. Men minus okay, er bare lige sådan mig. Før man går ned i caves, så skal man have armor. Ja, lige præcis, fordi vi er trods alt på hard. Eller vi er faktisk på hard? Wow. Yeah. Jeg kan altså høre lava. Nej. Eller vent, det kan faktisk være. Jeg kan høre en zombie, og jeg kan høre lava. Jeg tror, zombie den er oppe på land. Prøv lige at komme herned og stille dig. Kan du ikke høre lava, hvis du bare stiller dig her? Ja, lidt. Herovre fra. Her inden for væggen, hvor faklen er. Herinde, hvor faklen er, der et eller andet sted derinde fra. Wrong cold. Det kan jeg godt høre, jo. Jeg prøver at mine efter det. Okay, Grip, du er derovre. Et eller andet sted mellem os starter lana, vil jeg ved med. Ja. Jeg bliver nødt til at putte hostile. Jeg skruer lige hurtigt op for de ting, som er vigtige. For eksempel hostile creatures. Okay, grip. Jeg har fundet det. Der er en zombie herinde. Jeg har fundet en cave. Okay. I kan også have zombien, den dør nu. Lige herinde bagved. Det kan jeg godt høre. Lige herinde bagved, der er der en cave. Okay. Ja. Hvad er det, man skal skrue op for? Først skrue op for, hvis man skal høre lava og sådan noget. Er det blocks? Ja, pisse, jeg kom til at disconnecte.
GG Jens. Hvordan kommer man til det? Jeg kan godt lide, at det er tryk, det skal ikke. Jeg kan altså høre en zombie. Er det den samme? Sikkert. Hvor er caven henne? Den her. De der, ja, skynd dig, derfor jeg blev til igen. Ja, okay. Hvad er det, grip kommer over til os, hvis der. Nej, jeg har det fint lige her. Okay. Grip. Jeg laver lige noget iron. Eller jeg laver lidt iron sword bare lige. Ja. Så jeg kan rigge de der mother truckers. Som jeg, okay, jeg siger, armor er smartere. Ja, lavaen er lige ved siden af. Hvorfor er der egentlig lava så langt over? Det kan sagt ske. Hvad hedder det? Durex. Ja. Jeg kommer ned og tager dem ned. Jamen, jeg har lige slået den en gang med træsvær. Jeg synes altså, jeg har lag problemer her. Du skal bare lige tage den øverste blok. Ja, yeah, I know. Kom her, zombie. Jeg graver ind i siden. Hey, grip. Du har grip. Lige ned under dig, der er en cave. Okay. Pas på med at grave straight down. Nå, jeg drenger, hvis det er, så er der kul til i kisten. Ja, jeg har fået den. Jeg kan se den. Den kommer herover nu. Jeg har taget den. Jeg har taget, ja, det var det jeg sagde, jeg lavede et iron sword, flere. Ja, lige sat en fakkel derinde, jeg ved ikke helt, skal vi prøve, er du inde? Ja, du er inde, okay. Ja, der er en vej derover, og der er en vej herover, der er rigtig meget iron her, det skal vi lige have fat i. Vi skal lige blokke vores indgang her. Jeg laver lige en chestplate. Ja. Jeg blokker lige noget af alle de her gange af. Det gør jeg også lige, og blok den derover, jeg blokker lige lavaen. Skal jeg ikke bare blokke lavaen? Den her er good. Okay. Skal jeg ikke bare blokke lavaen, guys? Jo, gør det. Jo, men godt, så vi kan tage det, hvis vi engang får brug for det. Okay. Ja. Du skal ikke sådan, ja, du skal ikke sætte en blok. I know. Jeg har spillet rigtig meget singleplayer Minecraft på det sidste. Okay. Jeg tager noget af det iron der. Ja. Okay, jeg har sat rigeligt med torches rundt. Det er godt. Vi er fuldt beskyttet her nu. Ej, jern. Der er mega meget iron lige her. Og kul også. Der er sådan en guys her. Kig. Ja, jeg ved det godt. Det er mig, der har blokket den der. Nå, okay. Det var for, at der ikke lige kom nogen og tog os bagfra. Ja. Sådan der ikke lige kom og tog os bagfra. Ja, yeah. Sorry. Sorry. Det er rent faktisk, det er fedt, når man rent faktisk selv har været med i noget UHC nu. Ja, det er altid hyggeligt. Det er også mit første sådan rigtig UHC, jeg selv er med i, hvor jeg ikke bare laver det for folk. Ja, har ingen ej spist noget endnu? Nej, ikke endnu. Nej, men jeg har mistet næsten 2,5 hunger. Ja, men det er så ikke så meget det. Jeg synes bare, det er lidt mærkeligt, der er ikke, jeg ikke har mistet hunger endnu. Jamen, har du det er fordi, hvis du ikke overhovedet ikke har sprintet, så hvis du overhovedet ikke har sprintet, mister du ikke hunger, hvis du har set. Nej, ikke særlig meget. Det er meget. Mange, jeg laver lige en chestplate til en. Når du også sejlet båd og sådan noget, der mister man ikke hunger. Jeg har 5 iron. Jeg går op med det. Jeg har 1 og så 23 kul. Ben Duck har også mistet noget. Det er jo nu. Jeg skal bare til den her chestplate. Hov. Jo, ja, der, tak. Skal jeg lige stikke hovedet op og se, hvor langt vi er på... Jamen altså, når det er en ny episode, så er det vel dag, er det ikke? Næsten dag. Ja, så jeg tror ikke, du behøver sådan... Må jeg lave noget Iron Pickaxe? Ja. Det synes okay. Jeg godt, du må. Tak, det er bare så, der er en af os, der har det i hvert fald. Drenge, jeg har lige sat en enkel ovn hernede i startergården, som vi ikke går hele vejen op altid. Ja. Okay, Jens, kan du huske den der vej, du blokkede af? Ja. Ja, den er good to go. Okay, ja, fantastisk. Så det er en ret bitty cave eller hvad? Ja, der er faktisk ikke mere. Ja, det må panda vide. Er den det? Ja. Okay, jeg begynder bare med at stærke case lidt mere ned. Hvor du? Mine frames, de er så ikke helt gode hele tiden. Det er mine altså heller ikke lige hele tiden. Jeg kører lige pt. Meget steady 60. Jeg kører også bare smooth 60-62 lige pt. Jamen det er bare nogle gange, så går den lige ned på 30 lige et lille stykke tid, og så går den op på 60. Jeg har lige taget noget mad og spist noget, okay? Okay. Bare lige sådan, jeg ikke mister noget i livet, for jeg kunne godt glemme at spise, og så bare dø. dø og hunger, når vi har en stack kød. Jeg har taget 16 kød derovre. Okay, det er helt fint. Jeg har 14 på mig. 13 nu, fordi at... Ja, jeg har lige spist. Det kunne jeg høre. Yes. Skal vi jo smaske og sådan en diurex? Det må jeg undskylde, jeg har ikke rigtig lært, hvordan man holder bordskik. Der er ikke noget her i hvert fald. Det var allerede en episode. Hvor hyggeligt. Første episode. Så vi ses lige om lidt. Vi ses i næste episode. Ja. Og velkommen tilbage til episode 2 af Cassiopeia UFC. Ja, til episode 2. Hvis I husker rigtigt, så i sidste episode, der fandt vi 30 diamanter. Vi har valgt ikke at lave armor af det, men vi gør det lige om lidt.
så bare vent. Lige præcis. Ja, ja, lige præcis. Wow, jeg synes, de 20 minutter her, de gik sgu da mega hurtigt. Jeg ved godt, så ved jeg godt, den er ikke helt 20 minutter, den er 18 minutter eller sådan noget i den første. Men det er fordi, hvad hedder det, command-blocken, den, det har noget at gøre med daylight sensor og deres ticks og sådan noget. Men skal vi gå op ovenpå og så bevæge os lidt videre? Det er der vel ingen grund til, er der? Vi skal bare, jo, vi kan lige så godt udnytte, vi kan være op om dagen og nede om natten, vi skal bruge flere æbler. Okay. Og hvad hedder det, vi skal også passe på, vi skal passe på de andre, fordi de var jo lige i nærheden, er jo også derovre ved bjerget. Det er rigtigt. Ja. Men de har garanteret fået samme idé som med at gå væk. Eller også være rart, hvis vi fandt noget mere cave. Ja. Du ret, jeg løber med ned og miner. Vi kan også lige vente til det her 6 pork chops. De her, der mangler 6 pork chops, for den er færdig. Husk at tage jeres ting med, så vi ikke efterlader spor. Du tager alting med. Bare tage, så jeg har taget det ene af det. Vent lige til den der... Jeg skal lige vente lidt, der er zombier heroppe, kan jeg høre. Ja, det er heller ikke helt okay. Dag endnu. Vent lige lidt med at tage furnace. Ja, den tager du den sidste furnace. Nå, det skal jeg nok. Skal jeg nok tage... Jeg har 43 cooked pork chop. Her, du må godt få crafting table. Jeg fik det ikke. Her, du får det der, det her bag dig, så tager jeg det der her. Jeg er beæret. Så har vi i hvert fald 2 crafting tables. Og vi har, ja. Vi har alting med. Jeg laver lige hurtigt stone tools. Jeg kører stadig med 3 i wooden axe. Okay, her. Wooden sword. Her. Jamen jeg har masser af... Nå, jern. Okay, tak. Jeg har en egen pickaxe, så... Kan du give mig en mere? Ja, det kan du tro. Eller faktisk 2. Ja, du får bare resten af det, jeg har. Okay. Ja, det er godt til at... Grip, hvor meget... Wow, grønt er langt nede. Øjeblik, jeg kigger lige om... Fiskfyr er helt nede på 3,5. Og Mathias, Danmark er nede på 4, og Kongens er oppe på 6. Er der zombier derovre, eller hvad? Der var en creeper lige ude på vores indgang. Så jeg synes ikke, vi graver lige en lille smule den anden vej, så løber op. Jeg tror, der er også en masse træer her, hvis vi... Hvis vi kommer helt over til worldborderen, så hvad hedder det, er der vand lige henover os? Eller jeg graver lige her, så hvilken vej er worldborderen? Den er den vej her, den er sydpå. Okay, så grav den der vej, ja. Eller grav sydpå, så rammer vi worldborderen på et tidspunkt. Jamen, fordi der er vand. Ja, det kan vi komme op igennem. Ja, men... Yoshi, for helvede. You good. Jeg ved ikke, hvilken vej jeg skal gå med i. Her, der er, hvad hedder det, åben her. Jamen, der er jo sandt, det er sådan lidt farligt, pas på. Pas på lige over dig, der kommer måske, ja. Wow, du har ret, grønt, de er rimelig low. Ja, og jeg synes, jeg var langt nede. Ja. Vi kan meget nemt komme op her, tror jeg. Og prøv at se lyserødt hold. De er bare fuldt. Det er også, hardcore Minecraft gamers, ja. For the win der, men... Okay, guys, jeg er oppe. Er der clearet heroppe? Der er et skelet lidt længere frem. Jeg synes, vi skal ud og... Der er clear. Jeg kan ikke høre skeletter. Wow. Okay, der er skelet ud i vandet. Ja, skal jeg... Jamen, det er også det, der er også lige fremme. Der er dernede. Ja, der er også et bager, herovre, lige herovre. I skoven. Skal vi ikke bare... Og der er en creeper nede i vandet. Skal vi ikke bare gå mod hvad? Alle drenge, vi går ned igen. Ja. Hurtigt. Det er for farligt, det her drenge. Der kommer et skelet. Løb, Jens. Ja, kom nu ned. Det er på vej ned. Jeg har taget det. Jeg har dræbt skelettet. Nice. Eller, Jens, kan du lige kaste mig noget mad? Jeg har ikke noget at tage noget cook endnu. Værsgo. Tak. Jeg kan stadigvæk skøre skelet. Nej, løber vi ud, eller løber vi ikke ud? Vi løber ud. Vi er nødt til at bevæge os om dagen. Fordi okay, vi finder ikke noget sprint? Her. Direkte den her... Bag dig! Hey! Blink! Judix! Pas på for fanden! Lige bag dig! Jeg har taget det. Okay, drenge, vi løber direkte den her vej, og så over bjerget. Jeg vil altså foreslå, at vi måske... Ja, okay, lad os gå... Vi skal ud af den her skov. Lad os gå mod vest. Lad os gå mod vest, for det ser ud til at være plains. Ja, så kommer vi hurtigt ud. Jeg tager lige de grise, der lige har. Skal vi dele det her mad op, jeg har? Kan vi ikke lige gøre det, når det bliver nat? Der er mange grise. Okay, der er mega mange grise, og der er gode chancer for noget kul her. Husk nu ikke slå, hvor andre også slår. Så er det bare med, at vi dræber hinanden. Ja, nemlig. Okay. Og husk at advare hinanden om... Også pas på det her lava, der er. Jeg tager noget kul. Ja. Ej, så, det er altså rimelig meget. Jeg har 60. Ja, okay, vi behøver ikke sådan en kul. Vi mangler ikke kul endnu, ellers så kan vi altid lave trækul. Hvor I henne, guys? Jeg har tabt jeres syn. Jeg kan se jer. Vent lige på mig. Ja, jeg kan også godt se. Skal vi ikke tage nogle af de her træer? Jo. Jo. Ja. Jeg har ikke nogen axe på mig. Nå. Jeg dræber nogle grise, så. Okay. Ja. Eller så skal jeg gå lidt frem, og så skal jeg scout lidt. Og sådan.
skal nok passe på. Godt. Jeg passer sightseeing. På. Sightseeing. Der er mere dark oak roof rundt omkring. Okay, der er simpelthen gået ild i skoven. What? Den er en brand. Det er fordi der er et lava sted. Den er simpelthen brændt ned. Skoven. Hashtag skoven brænder. Nej, det skal du ikke skrive, så ved de måske hvor vi er. Hashtag skoven brænder. Nej, nu kan de finde os hjælp. Nej, det kan ikke. Nej, det kan ikke. Okay, så. Det tror jeg på dig. Stol på Jens, han er jeg magisk. Jeg sprinter altså bare, jeg har mega meget med. Men det er også kun lige til at starte med, at man ikke sprint. Ja. For hvis man er så uheldig, at der ikke rigtig er noget med, så er det lidt... Nej, dreng, der er jo ingen grund til at fælde træerne, hvis vi lige vil løbe fra dem, inden de er... Du har ret, vi burde løbe tilbage lige og... Nej, der er mere dark oak roof forest herover. Jamen, vi skal helst ikke ind i det der blue forest, fordi der er en rimelig stor chance for at dø. I know, ja, det er også derfor, jeg scouter lidt fremad for at kigge, hvad der sker. Yeah. Jeg er oppe på toppen af bjerget. Kan vi ikke prøve at få alle på hele USC mappet til at sove? Nej, det bliver umuligt. Ja, det ved jeg. Det vil også bare fuck command-blocken helt op. Ja, det vil det vel egentlig, vil det ikke? Jo, det vil fuck den der timer der med command-blocken helt op. Tror jeg. Det vil bare, ja, jeg har endda testet, det vil bare fuck op. Der er bare mega okay. Meget. Okay, jeg ved, hvad vej vi skal, drenge. Der kommer altså ikke æble og spruce. Drenge? Er der ikke? Drenge? Nej, der kommer ikke æble og spruce, drenge. Det spiller tid. Kom til 258.250, cirka. Hvad? Kom til 250.230. 1230? Nej, 250 i X og 1230 i Z. Ja. Kom derhen. Det der jeg er. Så kan I se situationen. Og så kan I også se skoven, der var brændt helt ned. I don't want to see the forest. Jeg kan ikke lide skoven. Mommy, I want to see apples. Mommy, I want apples, not wood. Wood does not taste good. Altså, nogen former for bark smager faktisk okay. Okay, Grip, er det noget, du har testet? I virkeligheden det der, eller hvad? Det er bare viden, jeg har. Okay, hashtag Grip snakker om bark. Hvad sker der her, pilebark. Det er bare... nej, det er bare her, jeg lige var. Hvad hedder det? Prøv at se herovre. Kan du ikke se skoven derovre? Den er bare brændt helt ned. Ja, det kan jeg også. Det derovre. Hvor er du henne, Grip? Jeg lige ved at nakke nogle kyllinger. Hey, der er altså også får her. Vi skal have noget læder til. Ja, der er en ravine, der er en ravine. Jens, hvorfor er det egentlig, du siger tingene tre gange? Jeg ved ikke, det er ikke med vilje, det er... Oh my god! Det er ikke med vilje. Hallo, der er ravines og caves lige her. Nice, jeg fik et æble. Nu har vi et æble hver, så jeg tror bare... Der var heldigvis vand der. Julix, kan du ikke lige blive her omkring? Eller hvad hedder det, du burde kunne se... Kan du ikke se lige frem der er en ravine? Jeg skal lige have det her noget sugarcane til... Okay, I sagde... Jeg har to sugarcanes. 270. Ja, 270, 1154. Du må kunne se mig, jeg hopper. Så kigger til siden. Ja, jeg skal lige... Du skal bare rundt om der, så skal du lige ud nu. Den anden vej, den anden vej. Nu, til når vi skal... Den anden vej. Nej, en tørn. Sådan der. Jeg er lige her. Go grøn. Mathias, Danmark er tæt på at dø. Der er en ravine lige herovre. Skal vi ikke se, om vi kan komme derned? Jo. Eller, hvor siger du den? Jeg er stadig... Jens, du skal altså huske, at der er kyllingerne. De er virkelig godt, at der er kyllinger. Ja, vi skal jo have beklager. Gør det. Til pil og sådan noget. Jeg har 8 fjer. Der er masser af vand hernede. Jeg laver et Geronimo. Okay. Jamen, hvis vi graver os lidt ind, så kan vi lave Geronimo her. Du dør ikke af vand, jo. Nej, men hvad hvis der er monster sådan lige... der er et skelet dernede, kan jeg se. Jeg er lige hen over vandet. Der er to. Skal jeg bare tage den dernede? Jamen, de er over i den anden ende. Jamen, tror du ikke, at jeg kan hoppe ned her? Må jeg se. Altså, jo, det kan hoppe ned... Der er vand dernede. Hvis det er en ravine, så skal du ikke hoppe dernede. Der er vand, jeg er dernede nu. Der er vand, og den er helt åben. Der ligger også noget jord hernede, det er mig, der har taget det. Der er masser af ejer hernede. Kig efter mobs meget lige sådan i starten. Ja, der står to skeletter oppe i den anden ende deroppe i hvert fald. Ja, der er masser af ejer. Der er masser af ejer hernede, det går jeg i gang med mig ind. Det er altså ikke godt, at min framerate, eller min hertz på min skærm, de er fucking ringe lige nu, mand. Jeg gør en zombie. Ja, den står over os. Den står op i ravinen. Jamen, jeg har også gået ind og sådan... Men den står op på væggen. Oh. Og nu ringer min kæreste til mig. Nej, den er ikke god. Oh, snap. På den hvorfor er du... Skal jeg spiller lige UHC? Du er fame for Minecraft.
Det er noget farligt, drenge. At jeg kommer senere. Jamen, jeg har lightet det meste af bunden op. Ej, skal vi derned? Side, i hvert fald. Ad. Okay, drenge, okay, hopper ned. Okay, vi skal ikke ind her, Jens. Okay. Ikke ind her. Var det klamt, var det klamt. Ad. Ikke ind her. Bum. Ja. Jens, kan ja, ses. Jeg kan se zombien. Jeg går herned. Sådan der, jeg skyndte mig lige at sige til hende. Jeg havde da sagt til hende, at jeg havde travlt i dag. En pige, jeg forstår det bare ikke, altså. Sådan er det bare. Al respekt til pigerne, mand. Al respekt til min kæreste. Ja. Og hvis hun ser kun den her de video, så ved du godt, at jeg elsker dig. I går sammen. Der går lidt kærlighed i det, kan jeg høre. Det siger min søster hele tiden. Det er din søster, det? Ja, ja, hele tiden. Til dig? Ja, ja. Åh. Du er på ferie, Josh, ja. Ben, Oggy, han er også bare tæt på at dø. Ej, det er trist for blåt hold. Ja, prøv at se. Lyseblåt. Altså, jeg synes, vi klarer det ret godt. Julex, du har mistet lidt. Alle drenge, har I set længere hen i den her cave, hvor mange mobs der er? Der er Lapis. Jeg skal nok mig ind. Det er sgu da rigtigt. Der er Lapis. Jeg har 4 Lapis. Vi skal altså også lige alle sammen have fuldt armgear. Det vil jeg egentlig gerne have. Jeg skal snart have noget gear, faktisk. Ja. Jeg har en chestplate. Jeg har 10 iron på mig. Okay, jeg har altså også rimelig meget iron. Jeg skal bare lige have det. Det bliver nat nu. Vi skal altså have... Kan vi gemme os herinde? Ja, kom herover. Ja, dreng. Bare min jer ind lille sted. Kom her, Grip. Der er en... Ja, bare okay. Blok til. Ja, det var... Jeg har 20 jern i den her oven. Jeg har også 10 mere med mig her. Okay, læg din ind i den venstre. Øjeblik. I den venstre, det er den der. Den med mindst i. Ja, nu har jeg lagt den ind der. Wow, jeg har bare lagt det herovre. Jeg gør bare sådan her. Okay. Det er helt fint. Yes. Ja, fuck it. Det er nogle... Jeg miner lidt nedad. Okay, har vi en kiste? Det har vi. Nej. Ja, jeg har. Okay. Bare lidt til crap til niveau. Og jeg smider det bare hernede i det der hul. Nej, det er bare lidt så vi kan sorte vores inventory for alt hvad der er vigtigt og alt hvad der ikke er vigtigt. Så vi lige fælles kan sorte det. I can do that at my mind. Jeg har bare lagt det jeg lige havde random i. Så kan vi bare lige tage, hvis I vil have. Ja. Jeg kan høre lave. Må jeg på lyst til stille, Julix? Jeg har en creeper hernede. Pas på. Den kan ikke se os. Jo, det kan. Den kan se mig. Den kan stå stille. Jeg går op. Okay, Julix. Den er gået, Julix. Nej, jeg har intet. Okay, Julix, den er gået nu. Play til dig. Okay, det må du gerne. Ja. Jeg skal lige have noget cobblestone, så kan jeg skynde mig at blokke mig inden, fordi den er gået nu nemlig. Jeg har mistet noget. Jeg laver lige få et par sko. Tak. Jeg laver lige en double chest, fordi jeg har rimelig meget lort. Ja, gør det. Jeg går ned og dræber og tager den der creeper der. Ja, det må du gerne. Okay. Eller ser om jeg kan tage bare tage den bagfra. Ja, jeg skal lige sørge for, at jeg ikke bliver taget bagfra af ting her. Ja. Jeg skal blive taget bagfra. Okay, der er en baby zombie, No. Kom op. Nej, den kan ikke komme herind, jeg har blokket mig inden. Jeg hader baby zombie, jeg vil se. Det er bare det værste. Jeg kan dræbe. Jernsko i kisten. Ja, øjeblik, jeg er lige ved at tage baby zombie ind, for den står lige i hjørnet, hvor jeg kan nå den. Ja, jeg informerer dig bare om det til senere. Fantastisk, jeg har dræbt baby zombie. Der er en ordentlig cave hernede. Nice. Ordentlig cave. Ja, en stor en. Gå ned og kig. Den er burde dejlig. I kan ikke dø, så kun skeletons, men det er, kan ikke se nogen skeletons. Ambus. Sådan der. Kan jeg ikke se, der er en OK cave der? Jo. Men kan man komme derned? Ja, hvis vi fjerner nogle ting. Se, der står en zombie, der ikke kan dræbe dig her med en iron skovl i hånden. Jeg har tabt. Hvorfor er alle zombier bare iron skovl? Det er fordi, vi er på hard. Se. Local difficulty. Den er 2,25. Det er fordi, det er natural regeneration, der står fra. Okay, Creeperen har set mig. Længe, så kan du ikke... Pas på! Ikke nogen mistet liv, vel? Nej. Godt. Der står en til creeper hernede, så pas lige på med det. Den har også set mig. Jeg tager bare creeper, eller den bare eksploderer. Eksploderer? Der mistede du lige lidt liv. Gjorde du ikke en halv? Det kan godt være. Show for det. Jeg tror, du havde 14 før. Jo, du mistede. Jo, han havde 14 før. Okay. Jens, kan du ikke lige gå lidt op? Okay, hvem har ikke skoene? Jeg kan godt lige gå lidt op, jo. Jens, har du sko? Jeg har sko. Ja, vi mangler okay, alle sammen hjelme og bukser. Okay, har alle iron chestplate og iron sko? Ja.
Jeg laver lige hjelm til alle. Ja. Jeg laver tre hjelme. Bum. En til dig. Math. Hov, der er faktisk egen lige nedenunder, så jeg er lige bag dig. Jamen, jeg har kastet den. Du burde meget gerne have den. Hmm. Nej, ja. Ja. Grip, jeg har en hjælp til dig, hvis du lige kommer lidt tilbage. Jeg er stolt, guys. Vi har overlevet tre episoder, eller hvad? Eller næsten tre. To episoder. Ja. Det er fucking godt klaret. Og Grip har ikke mistet noget. Liv. Der er en creeper længere frem. Ja, jeg har set. Der er to. Bare lad dem komme derhen. Og, hallo, ja. Den kan, de kan ikke ramme jer der. Bare lad dem komme derhen, og så forsøger at få dem til at springe. Kan vi slå dem her? Hvis I bare lader være med at gå ned. Åh, jeg troede lige, du var på vej op. Hvis I lader være med at gå ned, og I bare bliver her. De kan ikke se jer bag det der, nemlig. Jeg er ved at nakke den. Guys, der er lapis herovre. Der er lapis. Okay. Vi kan godt... Jeg synes lige, vi har vi det her sted først, og så har vi... Det her er et kæmpe... Det her er et... Ja, kom herover. Grip, kommer der herover. Der er et kæmpe cave-område herinde bagved. Vi har fundet en mega cave. Jeg kan se guld. Nice. Åh, det er godt. Og jeg kan se lava. Jeg tingene med ned her. Jeg har bare ikke nogen torches. Kommer du ikke lige herover, Judix? Jeg er lige ovenover dig. Ja, jeg går lige herned, der er nemlig lava. Se om jeg kan spotte diamonds. Det er vi nok bare ikke langt nok nede til. Jo, vi er faktisk nede på lag 12. Wow, det er ikke kraftet med godt lag, så. Ja, jeg kan høre zombies. Det er godt laget. Jeg tager det guld der her. Okay, jeg har 43 fakler. Du kan lige få 2, halvdelen. 3. Værsgo. Øjeblik, jeg skal lige tage det guld her. Wow, der hvorfor? Kan beak. Der er en creeper nede for enden af det her vand. Hvorfor løftet beak? Død? Han kommer måske tilbage det med. Nej, det er ikke. Det er bare, at det er jo GG beak. Men han er ikke død. Der står ikke, der er ikke nogen død method. Prøv lidt op. Er der? Jo! Er han død? Jo! Det har vi bare ikke set. Han er død af en witch. Nå, det har jeg slet ikke set. Det så jeg heller ikke. Fuck, hvor er vi inde i nederen. Okay. Han er gået. Ja, det ved jeg. Nu har jeg faktisk vildt dårligt som lige. Der er sindssygt meget guld her. Det er mega vildt. Der er en creeper hernede. Pas på, okay? Ja, jeg har set den. Den er nede i vandet. Jeg skal nok tage guldet, hvis du bare går videre. Jeg har allerede 5, jamen, 6, er øjeblik, 6, 7, jeg kan 8, se 9, 10, 11, 12, 13, wow, 14, 15 guldhajer. Wow. Jeg kan se mere end nu måske, jeg kan i hvert fald se en masse iron her. Den nakker lige creeperen. Ja, gør det. Der er bare, det er en kæmpe cave det her, det er en giga cave det her. Ja. Skal vi ikke bare blive her? Jeg kan se en enderman, jeg kan se en enderman. Åh, oh, fuck. Bare, jeg kigger ikke. Jeg skal nok lade mig kigge på den. Jeg kan se meget mere guld. Den er... nej, ja, det tror jeg faktisk godt, du kan. Den er kæmpestor, den cave her. Prøv at komme herover. Prøv, deroppe er Enderman. Enderman er deroppe. Herover der er den også gigantisk. Der er mere guld herover. Eventuelt... Jeg kan se diamonds. Nice. Jeg tager dem. Yes, Protect me. Protect me. Der er også guld her. Protect me, okay? Der er i hvert fald 2 diamonds der. Pis, jeg skal have noget mere kobbel. Jeg har garanteret noget på mig. Okay, jeg har et par bukser til en, hvis det er. Jeg har ikke nogen bukser. Jeg tror ikke, der er nogen, der har bukser. Wow, pas på. Du er den eneste, der har fuldt iron her. Ja, nej, jeg har ikke fuldt iron nu. Har du ikke? Det har jeg jo så egentlig. Ja, jeg har givet dig en hjelm. Okay, protect me nu. Jeg kommer. Jeg kiggede sgu ikke på den enderman. Jeg kiggede ikke på endermanden. Hvorfor blev den aggressiv? Jeg kiggede ikke på den. Aggressiv enderman, det er ikke godt. Kom over til os. Ved du, hvor vi er? Nej, jeg har lige kommet et sted hen, hvor den ikke kan komme ind. Der er mange her. 3, 4, 5. Jeg har 5 diamonds. Nice. Det er godt. Det betyder enchantment table. Det er lige, hvad det gør. Det er faktisk lige præcis det amount, man skal finde, når man spiller UC. Godt gået, drenge. Jeg er stolt af jer. Sådan. Ja. Skal vi bare gå ligesom de andre og skrive diamonds? Nej, vi kører bare... vi skal ikke vise, hvor gode vi er. Nej, det er sgu for den. Nej, fordi så... Okay, 600 zombie har lige set mig. Men drenge, jeg tør sgu ikke at gå ud. Jeg er bange for at blive nakket. Jeg har ikke flere fakler. Det har jeg. Jeg ved ikke, hvor fanden er det lige at komme tilbage igen her. Jeg har altså bare løbet forbi alt det der guld, som jeg har fundet. Det er ikke så godt. Det er ikke godt, nej. Jeg kommer lige over til jer igen. Hallo, Grip. Hvis vi lige kunne lave en grip. Pas på, stå stille. Eller, bukse. Tak. Så har jeg fuld iron. Jeg vil også have. Det var 40 minutter. Mange tak for den episode. Velkommen tilbage til episode 3 af Casio Paya UHC. Velkommen tilbage. Hej. Og som I nok kan huske, så i sidste episode fandt vi diamonds. Det gjorde vi.
Ja, eller jeg fandt diamond, så jeg fandt 5. En diamond pickaxe. Ja, kan du ved. Ja, så skal bruge til at få den termatable. Ja, der er obsidian, der er obsidian lige herovre. Jeg har set obsidian. Okay, vi kunne altså også bare lave en spand, og så bare lige tage noget af det her vand, der er rundt omkring. Skal jeg se, om jeg kan nakke den der indermane, eller skal jeg bare lade være? Er den aggressiv lige nu? Nej, den er jeg meget fredelig. Det er måske lidt risikabelt. Det er alt for risikabelt. Rimelig meget. Ja, det er du selvfølgelig ret. Jeg kommer over mod dig. Jeg kan virkelig ikke finde tilbage. Ja, den her vej, så følger du bare faktorerne. Og forbi endermanden og så videre. Så tager jeg noget af det guld, der er her. Hvor er endermanden? Jeg har stadig ikke set den. Den står oppe i det store rum. Der sagde, der var obsidian henne. Herude, hvor jeg er. Hvis du kommer og går lidt ud og kigger. Ja, der er mega mange mobser. Bare gå væk derfra. Der er med endermanden. Mega meget iron. Skal jeg mine noget iron? Bare lad den være. Skal jeg mine noget af det iron, der er herude? Ja, selvfølgelig. Vi skal have en anden ved. Nå ja, det kræver jo tre. Kom op her. Blokke. Du kan godt komme ud af den vej der. Du går bare op der, så du er hjemme. Okay. Ja, det her det bliver bare ret episode, hvor vi bare miner lige nu. Ja. Det er... Okay, der vi har sådan alt for mange mobs hernede, så det er sjovt. Ja, det er helt latterligt. Jeg scouter lige videre langs de her... Eller husk nu, de steder vi ikke går hen, blokerer den. Ja, det er umuligt. Der er så mange gange hernede nu. Ja. Jamen, det er ikke umuligt, hvis man prøver. Det er ikke umuligt, hvis man har vilje. Det er faktisk ikke umuligt, hvis man kan finde ud af det. Vi kan godt finde ud af det, så vi gør det. Vi er pro til det her. Damishian har mistet noget liv. Og Yoshi har mistet noget. Og ham der danskeren har mistet noget. Faktisk kun Fuzzy og Benjamin og Spirit og Slice. Og så Dejgrib, der har fået liv. Ja. Altså, når man siger ham der danskeren, ikke? Det lyder bare som, man ikke helt kan huske hans navn. Ja, nemlig. Det er ham der danskeren der. Kan du ikke... Jeg hørte lige et skelet. Jamen præcis, jeg har altså bare... Altså, jeg synes, det er mere overraskende, hvis du ikke havde hørt det, fordi når der er så mange mobs hernede. Ja, men altså, jeg mener, jeg står der, hvor... Der var lige ved lige under mig der! Den der Enderman, den står lige ved siden af mig. Jamen, det gør der ikke noget, så længe du ikke glor på den. Det er friendly hoster. Jamen, der er lige 1700 zombier, der har set mig nu. Det er godt, jeg ikke spiller med facecam. Hvad hedder det? Grip, det var meget tæt på, at de zombier her, de var gået lige efter dig. Seriøst? Ja, jeg redder dig. Pas på, Enderman står lige bag dig. Vi kan selvfølgelig tage den sammen, men... Ej, vi skal ikke tage den Enderman. Nej, den er ikke god. Ej. Jeg kan bare høre zombie. Der kommer en zombie i fuld guldarmor efter mig. Der er en zombie i fuld guldarmor efter mig. Grip. Hold det, have dit våben klar. Der kommer en zombie her derovre fra. Blackspike. What? Behøves vi at nakke den? Den der. Ja. Okay. Behøves. Eller jeg tager den uden armor, okay? Ja. Jeg kommer. Og man skal prøve at vi ikke slår dem ind mod hinanden. Ja, jeg kan se guld. Jeg tager lige det guld der heroppe. Ja. Hvad med vores chest? Står den stadig helt ovenpå? Ja, men altså bare smid det ned i et hul. Prøv lige at gå op og kigge. Nej, men gå lige op. Der ligger lå der. Der lå alt muligt valuable oppe i den. Alt mit kulde ligger deroppe i, for eksempel. Nå, det er faktisk rigtigt. Jeg tror også, der lå noget lapis. Som vi der lå mine fire lapis til enchantment table. Og jeg hørte en baby zombie. Jamen det gør jeg også. Jeg ved bare ikke lige, hvor den er henne. Den er herovre ved mig. Den er over mig. Jeg bliver attacket. Jeg har ikke særlig meget liv, guys. No. Jeg har ikke særlig meget liv, og der er zombier efter mig. Okay, jeg er på vej hen mod dig. Skynd dig tilbage, hvis du kan. Ja, jeg kommer. Pas på grip. Vi blokker det bare lige af lige. Blok det af. Lad os ikke tage flere chance nu. Jeg har fire liv igen. Lige her i oplægget, der blokker vi bare af. Jeg kunne så meget godt bruge Golden Apple lige nu. Kan vi ikke få smeltet noget af det der guld der? Jeg har 15 jern på mig, eller guld. Hvem har æblerne? Er der ikke en? Kan jeg ikke få et guldæble, inden jeg bare helt bliver wrecked her? Jo, det synes jeg godt, du kan. Fordi jeg er nede på fire hjerter. Jeg kan stadig høre den der. Ja, bare blok indgangen eller sådan noget. Hey, Jens, kan du ikke lige flytte dig lidt? Jo, jeg vil gerne lave området en lille smule større. Ja. Og dreng, jeg laver lige et... Skal jeg lave et guldæble til dig nu? Ja, please. Okay. Jeg har ikke lyst til at dø tidligt. Guld. Men... Ja. Er der ikke, kan I ikke lige kaste guldet til mig egentlig? Det har jeg faktisk ikke. Please, jeg har nemlig ikke lyst til at dø. Der skulle gerne være dag. Der skulle gerne være dag udenfor nu. Vi kan selvfølgelig lave slices eller hvad hedder det, spø? Nej, Sakis trick. Nej, vi kan også lave Sakis trick i et år, når jeg kommer op på næsten fuld liv der. GG, Jens. Ja. Okay, drenge, jeg har lavet en diamond table. Sådan der, mand. Har vi nogle bøger, vi kan enchant med eller hvad? Altså, det er jo ikke nogen grund til lige nu, at vi ikke har nok jern til at lave en altså, jeg har et bog til men jeg kan godt lave til enchantment table. Nå, men jeg har jo lavet enchantment table. Nå,
Jeg har en bog. Jeg smider 22 jern i iron. Nå, jeg har faktisk også lidt, jeg kan. Og jeg har 5 guld, 6, 7, der er, jeg har 7 guld i det hele. Okay, drenge, skal vi sige, vi enchanter lige alle sammen vores chestplate. Vi har ikke så meget lapis lige. Lapis. Her, nu går det bare enchant min. Bare enchant min. Der ligger 4 op i kisten. Ja, der ligger 4 op i kisten. Gør det? Der ligger 9. Jeg har taget de 9, der lå deroppe. Om så har vi det hele. Det, jeg har givet dig min. Jeg har bare givet dig min. Hvorfor får jeg protection på alt? Det vil jeg ikke have. Det er godt med zombier. Det er godt med zombier og arrows. Godt, vi har masser af plads hernede. Okay, dreng, hvad er bedst at få protector protection på, synes jeg? Klart chestplate, hvis man skal have det på noget. Ja, fordi chestplaten. Protector protection, hvis det skal være på noget, skal jeg nærmest være på chestplaten, fordi det er det eneste sted, de nærmest rammer dig med bue pil, vel? Jeg tror ikke, det er noget med det, jeg gør, har det, men jeg gør det alligevel. Okay, jeg tjener lige en den anden chestplate. Ja, det er min. Det bliver en protection chestplate. Ja, det er fint. Det er fint, det har jeg nok også godt brug for. Den ligger også internt min, jeg lige kastet den. Oh, ja, du fik min, hvad hedder det, Blinkster? Ja. Nej, den ligger om bag dig, Jens. Nej, den ligger der. Nå, der. Ja. Fantastisk. Ja, og det bliver det også en projectile protection. Okay, det er fint nu. Jeg tror også, at den der baby zombie, den står lige ud foran døren eller sådan noget. Ja, det gør den det. Blå, tag den øverste blok. Nej, der er ikke noget herude. Der er så også et skelet meget tæt på, kan jeg høre. Skal vi ikke bare blive hernede nu? Eller, der er også lava eller andet sted, der må være en cave. Nej, kom lige ind igen, og så kaster jeres bukser. Tag bukserne af, drenge. Åh. Du har også fortjent den. Ja. Ej, det bliver en unbreaking 8. Er der en, der gider at kaste mig noget andet end de der bukser? Kan jeg få mine bukser igen? Hjelm eller sko? Det er lige meget, bare noget. Kan jeg få mine bukser igen? Jeg har lige kastet sko. Tak. Jeg vil egentlig også meget gerne have nogle bukser. Nej, på. Nej, jeg får der er en anden, der skal komme og enchant noget nu. Fordi ja, det vil lige meget. Jeg skal lige have min hat tilbage, for lige meget hvad jeg får, så bliver det om breaking 1. Eller, jeg troede, det var sådan, at det skiftede i forhold til, hvilken items man putter i, men jeg får den samme på enchant på alle ting, jeg putter i. Hvor vi jeg får protection døren? 1 på min. Det er fordi, at vi kunne høre den der lorte baby zombie. Mm. Okay, det regner udenfor, guys, men jeg har skeletter efter mig. Okay, du. Jeg har blokket mig, ja. Uh. Jeg var bare lige op for at se, det regner udenfor. Lige nu. Skal vi ikke bare blive hernede og mine noget mere? Jo. Jeg tror ikke, der er nogen baby, som er udenfor. Jeg har lige tjekket. Ej, hvis I kan høre skeletter, så er det altså fra lige henover os. De står, for der er en cave lige henover os. Okay, jeg ved ikke. Jeg løber altså lige ud hurtigt. Ja. Nej, problem, jeg har ikke lavet de jernsvær endnu, det gør jeg altså lige. Ja. Vi burde egentlig også alle sammen enchant svær. Jeg går ud, guys. Ja, det gør jeg lige. Okay. Jeg går bare amok. Jeg prøver at gå den vej her, så. Jeg kan ikke enchant svær. Jeg kan se guld. Jeg kan se guld. Nice. Ja, og masser af lava. Jens, du passer på, at du er i lavaen. Ja, sådan der. Men nu skal vi altså også, nu skal vi faktisk. Det kan sjermes. Ja. Nice. Der er masser af lava. Nej, vi har én lapis mere. Lapis. På lave øje, så fik jeg en infinity boo. Det kunne være godt i det. Åh, det ville bare være OP. Jeg kan se lapis, men der er mobs og en masse ude gang til. Ja, hvad så? Hvad så? Næste gang, det bliver dag, så skal vi altså op og have nogle flere æbler. Det er dag lige nu, men det vil nok blive nat igen, desværre. Jeg tror, det er for sent. Julix, der er slået, der er i vandet. Jeg troede, I var noget af det. Bare lige gå helt væk. Mm. Jeg kan se lapis, guys, jeg kan få lapis. Ja. Okay. Ja, den er død, tror jeg. Jeg har blokket af bag os i tilfælde af der. Guys, der er guld lige her, det kan jeg lige tage til at starte med. Jeg ved ikke, hvad der sker med min hertz på min skærm. Nej, det går bare ikke, mand. Nå, guys. Jeg har 8, jeg har 8 guld. Jamen, jeg kan ikke blokke det bedre til. Kom med herned, guys. Kom med herned. Der kan ikke hoppe ting ned derfra, det tror jeg ikke. Godt, jeg kommer guys, med sådan kom med her, der er ikke noget derude. Der er ikke noget derude. Nej, men jeg lukker bare af, så. Ja, der er ikke jeg noget. Jeg er virkelig uvenner med det der lava der, åbenbart. Okay, kom her, pas på dig og lava lige hernede. Men jeg har fuck noget. Oh shit! Shit! Løb! Jens! Nej, løb! Jens! Jeg er OP til det her. Oh, hvem døde? Var der nogen, der døde? GG Marius. Ja, der må være en, der døde. Nej, GG Marius. Lad være med at kigge i chatten, fordi der er en til zombie. Der er to! Du kan tage den, Julix.
Jeg har også sharpness 1. Der er ikke nogen, der er død endnu. Åh, Yosha, han er tæt på at dø. Eller ham der danskerne er tæt på at dø. Sådan der. Ham der danskerne er tæt på at dø. GG. Okay. Der er også masser af fakler her. Ja, det er mig, der har været. Åh, shit! To creeper, der har set os! Væk, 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 væk! Bagud, Julex, væk, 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 væk. Ja, jamen, jeg blokker bare i. Ja, der er blokket en. Tror jeg. Blokker lige mere af, for en sikkerhedsskyld. Ham der danskerne er tæt på at dø. Kasp 129 mistede et halvt liv der. Kom her. Kom her. Og så har vi venner. Jens, der kommenterer live på udsædet. Det gjorde jeg også da. Åh, sorry. Sorry, Julex. Okay, du nakker dem. Jeg nakker dem. Skal jeg nakke dem? Jeg skal nok prøve at nakke dem. Okay. Det skal vi passe på med. Du har ikke set mig, creeper. Jeg har taget dem. I hvert fald den ene. Er der en af jer, der har en masse sten på sig, som jeg kan få? Jeg har 12. Jeg har 12. Her. Bare lige sådan lidt, som jeg har noget at blokke af med. Så har jeg bare ikke noget på mig. Der er en creeper mere. Løb. Blok. Godt, du tager den. Det er vigtigt, at du kommer her. Jeg synes, når I udforsker nu et cave, så er der kun en, der går fremad, og resten de er tilbage. Så man ikke kommer til at slå hinanden. Okay, jeg løber forrest. Vi skal passe på skeletter her. Der er masser af vand. Og drenge, det her sted, det tror jeg altså lidt, der er no-go. Der er lavis! Jeg siger det bare. Okay, men så tager det, men det er bare en lille smule farligt heroppe. Ja, helt enig. Okay, der kunne måske være noget her nedenunder os. Jeg tager lavis. Okay, der kunne måske være noget her nedenunder os. Der er lava et eller andet sted, kan jeg høre. Jamen det er et godt tegn på, hvad hedder det, diamond jo. I så fald graver jeg mig lige en lille bitte smule ned. Det her, det skal nok være rigtig sjovt at flytte til drop. Der er skelet nedenunder os. Okay. Åh, jeg fik godt nok lige en skelet der nede. Lag spike der, og bloksene kom tilbage. Ja, der står et skelet dernede. Det er ikke så godt, men det er hvad der kan ske jo. Jeg prøver lige... Okay, chatten den er stadigvæk... Ja, måske den der gik i netter, det kunne måske godt være. Kasper har ret. Er det derfor, der kom sådan en lag spike? Det kunne faktisk godt være derfor, hvis alle får det. Jeg fik også en lille bit... Altså for mig, så jeg havde lige minet 5 kul, og så kom bloksen tilbage. Ja. Wow! Der er zombier bag mig. Det kan jeg bare høre. Ja, lad være med at skrive, så tror jeg. Der er heller ingen grund til at indvige andre folk i de ting, vi finder ud af. Dårlig nethost af Manus. Marius. Ja, der skulle nok stå med creeper! Hvor er du henne? Jeg kan ikke se dig, Julex. Du er der, jeg kan se dig. Drenge, jeg tager lige ovnene med og sådan noget tilbage, for vi er kommet ret langt væk fra det. Jeg kommer op et farligt sted, det her er måske ikke så smart igen. Det er et farligt sted. Det er rigtig farligt. Er det det farlige sted? Okay. Wow, mine frames. Jeg har egentlig ikke frameproblemer. Jeg har kun problemer med hertzene. Altså som om at den sådan er rigtig dårlig til at opdatere for mig. Og jeg skal også have en ny pickaxe. Min pickaxe er ved at dø. Vi får ikke brug for redstone, gør vi det? Nej, men tag det er god XP. Det kan du selvfølgelig have ret i. Nå, du har minet alting op herinde. Ja, jeg er ved at flytte. Vi er så langt her væk herfra. Okay. Okay. Jeg har fundet mere guld, men der er lige 3 zombier, der bevogter det. Okay, jeg er i level 13, guys. Wow, jeg har virkelig meget 360 lige. Jeg kan bare mærke de der... hertz-update, den er bare lort lige der. Julex, du er... Okay, Julex, nu forsvandt du helt ud af min view distance. Ja, jeg kan godt se ham nu. Jeg croucher rundt. Jeg prøver at komme... Miner for, at jeg ikke falder ned i et hul. Det har du ret i. Jeg prøver at komme over med dig. Vi kan heller ikke... Altså, jeg vil sige, det er heller ikke fair, hvis vi bliver ved med at være hernede for evigt, jo. Nej. Hvis på et eller andet tidspunkt er vi nødt til at skal op igen. Men... Det er fuldstændig rigtigt. Jeg kan se, så det, ellers bliver det også lidt kedeligt. Ja, det bliver både kedeligt for jer, der ser med, og det bliver nok også lidt kedeligt for os. Der var lige en masse læger der. Hej, seere. Hej, kære seere. Zombie er efter mig. Jeg kan høre, du er ved at dræbe din creeper. Det er mig, pas på, ikke kom op. Jeg har ikke mistet noget liv. Julex, jeg kommer. Der er en mere. Dude, der er ikke mere. Pas på, løb.
Jeg tror Friendly Guy Panda er den, der kommer til at vinde med mest liv. Ja, det er han også. Okay, der står en zombie lige herinde bagved. Ja, der er også Der kommer en zombie over bakken. Der kommer to zombier. Jeg skal væk. Grip, lad være med at komme herover. Hvor? Herover? Nå, herover, ja. Der er for mange mobs her. Hvem er det, der siger det? Ham der dansker nede på et halvt. Der kommer en zombie. Jeg tror ham der er danskeren, han er den næste, der dør. Han er et guldæbel. Kan ikke se det? Jeg nakker lidt skelet. Jeg skal have en ny pickaxe, min den er ved at broke. Ja. Jeg troede lige jeg havde en af de der, men det har jeg ikke. Jeg har ikke engang et crafting table eller noget træ med mig. Er nogen, der har det? Jeg kan godt give dig et crafting table, jeg kan også give dig træ. Der kommer et skelet dernede fra. Ja, I know, gør du tage det inden, så jeg ikke dør. Jeg skal også bruge noget mad på et tidspunkt, ringe. Hashtag spirit har fuld liv. Hashtag grip har fuld liv. Der er mange, der har fuld liv faktisk. Nej. Er der ikke? Nej. Det er kun grip, spirit og slice, der har fuld liv. GG. Den der zombie der, jeg kan bare overhovedet ikke finde den. Jo, der var den. Det er bare trist, at jeg ikke har nogen blocks til at sådan at blokke af overhovedet. Nogle steder. Der kommer sgu en til. Oj, der var lava lige dernede, og det var godt, jeg ikke stillede mig oven på det. Wow. Hvor er I henne, drenge? Jeg er heroppe. Du er deroppe, hvor du henne greb. Pas på, det her det er et meget, meget farligt sted. Der er en spider herinde. Ja, det kan jeg høre. Jeg er imponeret over, hvor langt vi er nået, drenge. Jeg troede, du ville dø lige til at starte med. Mig? Jeg forventede ikke at løbe særlig længe. Jeg har fundet spideren. Ja, skal vi bare tage den eller hvad? Jamen, den... Kan du se den? Ja. Okay, jeg sætter den i en fakkel herop. Ja. Jeg har taget den. Godt. Drenge, jeg har lavet et nyt sted, hvor vi kan bo. Der er et stort... Er det guld eller jern? Må jeg se. Det er guld. Der er guld herinde. Det er guld. Hvis du protekter mig... Der er et skelet tæt på. Det er hernede. Jeg snakker tæt. Der er også creeper. Pas på. Ja. Du sagde det 4 gange den her gang, gjorde du ikke? Oh. Nej, jeg mistede et halvt liv af det der. Ja. Men skelettet, der var dernede, det døde. Det er godt. Jeg beklager meget, jeg siger tingene flere gange i træk, det er bare mig. Nej, men okay. Det er mere sådan, jeg skulle lige... Nej, det er fint. Ja. der er... Wow, next back. Der er to creepers. Altså, vi kunne godt... Der er diamond tænder! Mini zombie! Væk. Det udtales baby zombie. Jeg sagde det 3 gange. Jeg kan også se diamond tænder. Jeg skal nok gå efter dem. Ja, godt. Pas på mini zombie. Grip? Eller Julex, kom. Ja, jeg kommer. Grip, kom. Hvad med mini-zombien? Jeg kan se... Hvor er I derhen? Hej, jeg kan godt se diamondsen. Ja, jeg kan godt se, den står helt derovre. Jeg har altså kun fire liv. Nej, jeg kan godt. Skal jeg gå derned? Grip er den, der har mest. Ja, også. Vi starter med at nakke de der to creeper her. De der diamonds, det går nok også utroligt, at man lige kan se det. Ja, det er svært. Ja, baby zombie efter os, Eller kan drenge komme op igen. Nak den. Nå, lige meget. Jeg tog et hit der. Jeg har taget den ene. Har du noget? Den anden, den anden sprang sig selv i luften. Jeg har ikke nogen tortis. Jeg tager lige det lapis her. Jeg har meget lidt tortis også. Jeg har sådan et. Jeg har masser af træ med mig. Jeg har til gengæld har jeg 22. Kommer ned og kig. Damn. Damn, der er mange diamonds her! Drenge, vi skal lige være opmærksom på, at der ikke er lava herinde, der er ikke lava derinde i hvert fald. Jeg tager dem her. Selv drenge, jeg har en spand med vand. Jeg tager dem her over. Ja. 2, 3, 4... Der er en creeper på vej ned, da. Jeg tager den. Okay, 4 diamonds her i hvert fald. Der er også en femte. Det er godt. Der er 5 her. Jeg har 5 diamonds. Hvor mange har en? Jesus, vi kan lave et eller andet. Vi kan gå helt amok nu. Jeg har 6 armor. Kom her. Kom her. Grip. Bag dig. Her. Det var lige 11 diamonds, det der. Jeg render ind også. Der er et skelet deroppe. Jeg er tæt på at dø. Jeg skal ikke lave så meget. Jeg er nede på 3. Hvor meget guld har jeg? Jeg har 7.
Drenge, vi skal væk. Okay, jeg har også syv, for det er alt for farligt. Golden apple, hvis vi skal derop. Ja. Vi skal holde øje med timeren. Ja, den har ikke sagt noget nu. Nej, det tror jeg også, jeg vil have set. Ja, for den er rød. Den er helt rød, nemlig. Ja, det er rigtigt. Det er derfor, den er. Jeg holder bare ikke rigtig øje med chatten. Kom med mig, guys. Ham der er danskeren, yeah, er meget tæt på at dø hernede, hvor han landede igen. Jeg bliver altså heller ikke dø. Er der nogen, der har en, et apple mere, I kan opføre altså, mig? Altså, jeg kan godt lave et til dig. Jeg har 7 guld på mig. Det kræver, at vi har noget apple. Okay, dreng, hvordan var det nu, vi kom tilbage igen? Her, kom med. Sådan der. Det var, det var episode 4. Nej, I don't know. Nej, det er 3, er det ikke? 2, bye. 4, 6, ja, 3. Nå, det er 3. Ja, vi ses. Velkommen tilbage ses til næste episode. Velkommen tilbage. Er Cassiopeia udsædet? Det er ikke den vej her, guys. Vi skal op her eller sådan noget. Nej, vi skal ikke engang den her vej. Der er ikke nogen torches heroppe i hvert fald. Vi kan bare mine os op, kan vi ikke det? Det ved jeg ikke. Jamen, vi skal vel op lige hen til ovnen og sådan noget. Nå, ja, det kan du have ret i. Jeg prøver lige at kigge, hvad der er heroppe. Jeg løber med. Jeg skal have mad. Er der nogen, der har mad? Ja, her. Bag dig. Tak. Eller heroppe, eller? Tak. Åh, jeg skal bare bruge en. Tak. Vi kan ikke komme den her vej op, men kan vi ikke bare grave op? Nej, hvis vi vil godt tilbage hen. Hvor er ovnene henne? I don't know, jeg er lost. Må man ikke grave op? Jo, det må vi godt. Selvfølgelig må du grave op, men hvorfor vil du grave op, når vi skal hen til ovnene? Nå, er det rigtigt, vi skal over til ovnene. Jeg kan altså også høre rimelig mange zombier. Jeg tror godt... Baby. Jeg er lidt svært ved at finde forskel på de to ting. Hvad ja, det er min hund, der åbenbart gør. Vi kom altså den vej her fra et eller andet sted. Det var her, hernede nakket. Det var de der nakket. Den her vej måske... Ja, du er på vej den rigtige vej der. Hvad hedder det, Judex, tror jeg. Jamen, jeg er tilbage der, hvor vi fandt de der mange diamonds. Er du sikker? Ja. Jeg ved, hvor vi er. Kom her. Hvor? Er du der? Okay. Ja. Jamen, jeg synes også, vi kom derfra, men hvor så? Den her vej op. Ui. Åh, det var godt. Den her vej. Wow, min hund bliver bare ved med at gø. Den her vej, ja, der er blot det her i hvert fald. Det her herinde. Hvor, Julix? Den her vej? Ja, her kom jeg fra. Okay, men så går vi den her vej her. Guys, jeg skal virkelig have noget liv. Der skal lidt hernede. Jeg kan ikke gå i kamp. Jeg bliver bagerst. Grip, han er den med mest liv og diamonds. Jamen altså, skal vi der? Vi skal over den her bro her. Jamen, hvad er problemet? Skal vi gå over broen? Der var ikke noget problem der. Nej, det er der ikke. Nu er der et problem. Yes. Det var tæt på. Det er her, vi kom fra. Ja. Jeg kan ikke huske det sted her. Så skal vi den vej der, tror jeg. Ja. Ja, fordi det her, det er bare tilbage igen. Okay, nu er... Okay. Okay, guys, er vi muligvis faret vildt? Altså, dreng. Okay, jeg har mistet enchantment table på os, men vi har så mistet noget jern ved... Jeg kan altså huske, at vi kom herfra. Spørgsmålet er så bare... Spørgsmålet er, hvilken vej jeg skal... Jeg over broen. Jeg kan, huske, jeg kan se endomanden. Det er et godt tegn. Drenge. Måske den vej her. Nej, det er ikke den vej der. Nej, det var her, vi var lige før. Vi farede vildt, drenge. Ja, jeg synes godt nok heller ikke lige, at jeg kan finde der, hvor vi kommer fra. Skelet. Drenge, skal vi ikke bare, vi miner os op? Du gør det. Jeg tror heller ikke, vi havde ikke rigtig noget vigtigt der, fordi jeg har nemlig stadig enchantment table. Nej, bare gå den her vej her, tror jeg. Eller sådan noget. Okay, jeg har en cave mere nede, hvis vi nu vil kigge sidste gang. Jeg løber altså virkelig ring nu, guys. Vi går bare opad. Vi er ved 324.33.068. Jeg er lost. Jeg du kan se vores navn. Jeg kan se dit. Jeg begynder at grave op ad krib. Siger manden med mindst liv. Men hallo, når vi kommer ud, så ender det garanteret med nærmest at være nat alligevel. Ja, det er godt. Du skal kigge, altså, har du stadig ikke fundet os? Nej, jeg går bare opad. Jamen, du skal kigge mod syd, så står vi der. Det er meget langt væk. Det er det da ikke. Du kan også få koordinaterne, jo. Jamen, jeg går bare opad. Okay. Jeg går opad mod syd. Grip, er du med mig? Nej, ikke lige helt. Bare sådan, hvis nu der sker et eller andet, så kan du... Hvor begyndte du med at grave op hen? Lige bag dig, ja. Jamen, jeg gik lige forbi. GG, Grip. GG. Det er ikke fordi min mus den er 360 i dag. Lol. Det her det er ikke så godt. Det er så klamt, at min mus den bevæger sig selv. Jeg går op i en mine, og jeg har ikke nogen fakler på mig. Der er sand her. Der er kul, og jeg har nogle pinde på mig. Der er sand her. Jeg ved ikke helt. Ja, der kommer vand ned, der kommer vand ned, der kommer vand ned, Grip.
Der er lige noget kul og laver nogle fakler. Okay, jeg forsøger lige at få fjernet den sidste blok der. Grib, vi kan svømme op herfra, tror jeg. Ja. Ja, det kan vi godt, så langt op er der heller ikke. Men er det dag? Ja, det er middag næsten. Hvis du er hurtig, så kan du lige nok det svømme op. Vi kommer op i en... okay, der er en zombie, der har set mig. Den er ikke god. Tror jeg nok. Vi er lige midt i open forest. Nej, nej, Josh er ikke død. Han har bare mistet noget liv. Se, bag dig, der er der en. Ja, yeah, fuck. Jeg vil ikke være her. Kan vi komme et andet sted hen? Jo, vi er til vente på... Der er en creeper, der har set mig. Der er en zombie lige heroppe bagved. Der er en zombie... Hvor er du henne? Jeg er lige her, du. Der er en zombie lige deroppe bag det der birch tree. Ja. Okay, det er lige herovre. Det var der, skoven brændte ned, så vi er faktisk ikke gået særlig langt væk. Kan du ikke se skoven? Ja. Den er helt ødelagt deroppe. Det er fordi, der er noget lava et eller andet sted deroppe. Altså, hvad graver vi op i? Vi går op i en roof forest. Ja, vi er i en roof forest, og det er præcis midt af nu. Oh, fuck. Tror nok, er det ikke redstone og... Fuck. Hvad så? Jeg gravede lige op i en... Jo, det er næsten præcis midt af. En cave, og der jeg har lige set en enderman, og jeg så også et skelet. Kan du ikke... vi kan begge to godt bruge crafting simpel. Du kan ikke se det, jeg har lagt lava. Fuck. Mm-hmm. Der er bare caves over det hele her, hvor jeg går op. Så se her, hallo, hvad er det, du hedder, grip her. Lav en klok ind i crafting tablet og kig, men lad være med at lave det til en klok. Fuck! Hjælp. Nå, hvorfor? Fordi, hvad hedder det, du kan se, hvad klokken er alligevel. Jeg kan ikke huske, hvordan det man gør. Er det 4 guld og en redstone i midten. Jamen, den er middag. Ja, den er middag. Du skal være op samme sted som os. Jamen, det er for sent. Er du ved at dø, eller hvad? Nej, jeg dør ikke. Jeg har ikke mistet noget liv endnu. Nej, hallo, kunne vi ikke lave det der apple til mig? Jo. Eventuelt, jeg ved godt, at jeg deler noget. Jeg har 7 guld. Jeg har nogle furnace, eller noget kul. Nej, jeg har kul, men jeg har ingen furnace. Jeg kan lave en furnace, og jeg har 10 guld på mig. Jeg også begin smelting. Jeg har... Nå. Please, Judex. Jeg er fucked. Det ved jeg faktisk ikke lige. 2, ja, det er rigtigt. Jeg er fucked. Jamen, hvorfor er du det? Fordi at min pickaxe lige er gået i stykker. Jeg har 7 sticks, 14 iron ingot, men jeg har ikke noget crafting table. Nice, okay, giv mig dine cords. Præcise cords. 325, 1016. Du er ikke så langt fra os. Så skal jeg nok sige laget, når du kommer derover. Jeg skal bare være sikker på, at jeg kommer ind til nogle mobs. Ja. Og det skulle du få langt. 325, hvad var din set var? Det er 1015. Er det den her? Jeg bygger bare lige et lille cobblestone hut, jeg lige kan være inde i, okay? Ja, ja. Eller prøv lige at se din set igen. 1015. Brændende zombie. Jeg har blokket mig inden, så der skulle ikke rigtig kunne ske noget med mig. GG topper har bare fuld liv plus et ekstra lige nu. Wow. Jeg har bare offeret et golden apple. Der er et skelet, der dør ved siden af mig. Altså, croucher du lige nu? Du er ikke croucher, du? Nej. Prøv at sige igen, hvor du er. 325. Altså, har du lige nakket et skelet? Nej. Nå, 325, 1015. Nå, jeg har ikke noget guld, eller jeg har ikke noget æble. Jeg har masser af guld. Nå, men så burde jeg skulle kunne se dig. Hvorfor? Er du sikker? Nå, der er du. Du er lige der. Jeg synes bare, jeg kunne se dit navn før. Er du helt ovenpå? Jeg er i Jugoslavien. Ja, jeg kan se dig. Du skal sådan passe lidt på med at grave... Okay, godt, du graver ikke straight down, fordi der er en kæmpe cave eller andet sted. Hallo guys, jeg har spadet mig inden. Jeg kommer lige om 2 sekunder. Jeg skal lige have noget at drikke, okay? Ja, ja, okay. Han dør så meget. Nej, jeg gør ikke. Hej. Har du et crafting table? Jeg kan lave et. Gør det. Tak. 360 mus. Jeg slår mig til vanvid. Det er der 2 den her gang. Så okay, jeg prøver lige at gøre noget, ikke? Hvis min mikrofon begynder med at larme helt vildt, så sig det lige hurtigt. Ja. Det skal jeg nok. Er det her vejen op? Det må det være. Hvad så?
Wow, der blev pludselig mørkt herinde, det var fordi ovnen stod. Kan I høre mig? Ja. Ja. Okay, der var ikke noget larm eller noget? Nej. Nej. Okay, jeg tog lige min USB-stik ud, og nogle gange så kommer der vildt meget larm, når jeg gør det. Men nu er min mus vist nok okay igen, tror jeg. Det er lidt farligt sted. Min mus. Jeg går ovenpå. Grip. Grip. Jeg tror, han har slukket mikrofonen igen. Jeg ved ikke helt, hvor er... Hvad gør vi nu? Venter på Grip, han lige returner. Ja. Det er nok en rimelig god idé. Jeg har også lige skrevet din mic Grip. Selvfølgelig var det Beat, der døde først. Mathias Danmark og Jul. Fiskfyr! GG! Er topper! Jeg troede, det var Mathias Danmark. Er topper! Wow. Slice har også mistet et halvt liv. Det er faktisk kun Anders og Grip, der er fuld liv. Jeg føler mig stolt over at Grip på min... Grip, han livede vist det. Han livede. Livede han også? Nej, han livede lige tidspunkt. Jeg tror, at det er enten hans net, eller også så er det fordi, at han lige lavede en restarter. Grip. Ja. Ok. Vi burde lige hurtigt få nogle æbler. Ja, kan du komme op til mig? Kan du finde mig? Jeg står oven på sådan en cobblestone-agtigt. Du har set mig, har du ikke det? Nej. Nå ja, jeg står 336.076, har jeg grip? Er jeg tilbage? Ja, du er tilbage nu. Din mic, den bliver helt stille. 1077 er oven på. Grip, skynd dig at komme ind igen. Løj, du er lige under mig. Hva? Ja, du er lige under mig. Så kan jeg kræfte den ind på Ketchup Pie. Jeg ses, UHC, jeg logger ind. Hvad hedder det? Der har lige været First Blood. Har du? Ja, hvad hedder det? Hvad var det, der døde? Det var Quack, der blev slået ihjel af Topper. Gider du tage zombien dernede? Det her er lige vores midlertidige hot, okay? Jeg skal så bruge et æble, for jeg har ikke særlig meget liv. Hvad ved? Så game mode 0, hvad nu det hedder? Du hedder 95. Men drenge, jeg tror lige, jeg har mistet det meste af den her episode, fordi... Jeg tror, det crasher, så når det plejer at crash, så plejer jeg ikke at kunne bruge episoden. Det er sådan er det. Ja, sådan er det. Drenge, der er to zombie villagers imod os. Skal vi bare grave os ned? Ja, jeg har bygget en midlertidig hot. Kom nu ind og join mig. Judex! Nu! Jeg kommer ned med dig. Okay, det er vores... Kan jeg... Jeg har 10 guld her, og jeg har 3 liv igen. Jeg har 7. Jeg har 3 liv igen. Jamen, så kast mere guld til mig. Jeg har ikke mere guld. Guld! Bad mig ikke. Okay, ja. 2 golden apples. Okay, et til hver også, eller hvad? Ja. Så vi lige kan få noget liv her. Skal jeg tage et? Ja, vi tager bare begge to et, så vi kan komme lidt højere op, fordi vi har begge to dem med liv. Og da, det hjælp en del. Se tablisten. Oh yeah. Okay, dreng, hvad synes I, vi skal bruge resten af diamanterne til? Vi har 11, har vi ikke? Ingen diasvær. Kan vi ikke? Nej, det er meget nemmere at få bedre jernsvær, end det er at få bedre diamantsvær. Ja. Okay. Du skal op i 30. Jeg tænker om armor. For den der 11, hvad kan vi få? Kan vi alle sammen få noget? Nej. Jo, vi kan alle sammen få boots. Nej, det kan vi ikke. Vi mangler lige præcis én. Ja. Lige præcis én, som altid kan få boots. Så er der en, der skal ofre sig, hvis det er. Vi kan også bare lave en enkelt chestplate, og så vente på, at vi får noget andet. Altså. Ja, jeg ved ikke, hvor meget mere vi skal ned og cave, fordi hvad er holdene? Okay, der er selvfølgelig ikke nogen hold, der er blevet slået helt ud nu, der er kun to, der er døde. Ja, okay. Skal vi bare lave en chestplate? Ja. Ja, eller så skal vi lave... En af jer to svækling, der får den. Enten så der er en også, eller så skal vi bare køre to gange boot, og så er der en, der skal ofre sig. Du får den bare, Judex. Okay, jeg tager den. Er der nogen, der vil have Projectile Protection 1 Iron Chestplate? Ja, jeg vil godt have, hvis der er to ting. Kan du kaste mig noget lapis? Jeg har 22. Jeg har altså også 18, hvis det er. Vi har masser af lapis. Okay, nej, jeg tror, jeg beholder min iron chestplate, fordi jeg har, hvad hedder det, protection 1 på min. Okay, jeg får stress og hører på de der babysomlige. Ja, jeg ved ikke mere.
Åh, skal vi ikke se, hvem der får flest achievements? Er der en, der vil change mine sko? Build a notch apple. Enchanted sko. Det vil jeg have. Notch apple, er der noget, hvor meget guld, du skal bruge til det? Du kan få protection 1 på dem. Det er fint. Du kan, der er... Du skal bruge 48 for at få, hvad hedder det, kan jeg få, hvad, guys, kan vi ikke grave dem her ned, sådan så de ikke fylder sådan? Jo, hallo, hvis du har 48, hvis du har 48 guld, Judex, så kan du godt lave et notch apple. Jamen det er lidt spild. Ja. Bare en lille smule, ikke særlig meget. Det er rigtig meget spild. Ui. Hvem døde? Der er ikke nogen, der er død, tror jeg. Hvad laver Benjamin? Ah, okay. Okay, hvad hedder det? Vi klarer os faktisk ret godt i forhold til de andre, synes jeg. Ja, jeg har 2 pile faktisk. Hvad har jeg på mig? Jeg har 2 string, hvis nu er det, og jeg har 2 gunpowder. 2 string? Åh, vi kunne næsten lave en bue. Jeg har ikke det, jeg har meget kun 2. Så skal vi ud og hunt for spiders. Nu. Men det er farligt. Det er ret farligt, hvis der er 2 babies. Ja. Hallo, er der nogen, der har, er der nogen, der har 4 guld og 1, hvad hedder det, 1 venstre? Jeg bare lige kan låne. Jeg skal ikke bruge dem sådan noget. Jeg skal bare lige... Jeg ved, jeg kastede egentlig 5. Du kastede 4. Jeg skal bare bruge 1 venstre. Jeg skal bare lige bruge... Kan jeg få 1 redstone? Jeg tror du har... Nå, så kaster jeg en til. Du har ikke... Jeg fik en redstone. Du får. Jeg har den. Jeg skal bare lige se, hvad dagen... Eller hvad klokken er. Den er... midnat. Jeg har 4. Jeg har 9. Nå, det er fordi, at vi kunne egentlig også godt lave en anvil snart, kunne vi ikke? Jo, hallo guys, skal vi ofre 4 jern, eller 4 guld på at lave en klokke, så vi kan se, hvad klokken den er? Nej. Eller skal vi bare gøre det på den måde, jeg plejer altså, vi skal helt klart ikke ofre guld på at lave et ur. Okay. Synes jeg. Hvad hedder det, så gør vi det på den måde. Jeg har lige set, klokken den er midnat i Minecraft. Okay. Hvad hedder det, I ved godt... Kan alt jernet? Ja, det kan du tro. Hvordan kan du se klokken? Hvis du tager og lægger de der, hvis du tager og lægger det i en jeg fik ikke jern. Nå, men her. No. Hvad hedder det? Blinks. Hvis du tager og lægger det ned i crafting table uden at lave det. Så i så virker det. Jern. Jeg har de 4 jern her. Kan jeg få noget lapis? Jeg har ikke noget lapis på mig, nej. Kast mere jern, please. Ja, vi har ikke mere jern. Vi har vist ikke mere jern der. Hvad laver du en iron block for? Anvil. Nu har vi en anvil, hvis vi får brug for det. Det er godt. Kan vi ikke lave en flint and steel? Kan vi ikke lave en flint and steel? Kan vi ikke lave en flint and steel? Er du flint? Nej, jeg har faktisk ikke flint. Det skal jeg have flint. Har jeg gravel? Jeg har ikke engang noget. Eller vi har et stykke jern der nu. Ja. Hey, hvad er kisten nedenunder? Der var en hul i random bord. Der er ikke nogen, der kan... Jo, vi kan godt finde dernede nu jo. Fordi jeg ved godt, hvor vi er. Oven på jorden. Der er ikke nogen, der finder dernede. Hvad havde vi dernede? Ikke en skid, jeg lagde bare en crap dernede. Det kan jeg også. Men jeg lagde måske en iron eller et eller andet dernede. Jeg tror også, vi har 20 iron til at lægge dernede i en ovn. Åh nej. Det er lidt trist at få alt det iron, fordi vi har ikke så meget mere, har vi det? Nej. Hvordan står det til med mad hos jer? Jeg har 8. Jeg har 33, hvis det er. Så det er fint, det kører vi med. Jeg kigger lige med. Kan jeg ikke få den der ene? Nej, sgu da. Kan jeg ikke få den der ene redstone? Kan jeg ikke få den ene redstone? Jeg har ikke noget redstone på. Kan jeg få noget lapis til at enchant min dia til spade? Ja, okay. Det der viser det er på vej til at blive morgen, tror jeg, men det er ikke helt morgen endnu. Klokken, den er lige passeret midnat. Nice. Okay, jeg fik protection 1, unbringing 1. Nice. Ret godt. Det var så også for 5 levels, det var det eneste, jeg kunne. Jeg har 15 levels, hvis det er. Ja, jeg er også et level 9 stadigvæk. Jeg er level 15. Burde jeg enchant en hjelm og sko? Det ved jeg faktisk ikke. Jeg er det eneste, der ikke er enchantet mig, det er min hjelm og min sko. Dem her. Jeg føler mig fancy med dem her. Diamond. Er du guys, kom her. Vi kan lige tage et thumbnail billede eller sådan noget herinde, mens vi lige står her. Skal vi ikke det? Det kan vi godt. Kom lige her. Grip, du tager det eller sådan noget. Ja, okay. Fordi du står i midten. Det blev beautiful. Der var en lille smule bog med, men det er bare pænt. Ja, det er bare pænt. Det der, er vi enige om, vi kører i? Oh, fuck, jeg kom til at hive min headset. Eller min ledning til min headset ud. 2 sekunder, drenge. Sådan der. Nå, er vi ikke enige om, vi kører samme thumbnails alle sammen? På vores hold. Jeg ved det ikke helt faktisk, fordi jeg kunne godt finde på at lave der noget fancy. Jeg har ingen idé. Okay.
Jeg ved det ikke, men det kan gå. Jeg tror. Det kunne nemlig være praktisk nok, hvis vi bare kører sammen med Thumbnails på hold. Det ved jeg ikke, hvad de andre de aftaler eller noget. Det ved jeg ikke, det er lidt ligegyldigt. Det skal være holdet individuelt, skal vi ikke sige det? Jo, det kan vi godt. Vi kører bare sammen. Ja, det kan vi godt. Så Grip, jeg forventer selvfølgelig, at du sender det billede der. Ja, ja. Masser af billeder. Udover masser af billeder. Hvornår dør de der? Det ved jeg ikke, de er i vand jo. Nå ja. Og tabben ser da helt anderledes ud nu. Jamen det er fordi, der er mange mindre med. Det er ved at blive morgen, drenge det, eller drenge det ved at blive morgen. Okay. Men drenge, I ved godt, at I teorien ikke er selv godt gear, ikke? Jo. De fleste, hvis de stadig kommer ned af mine, så er de i hvert fald mindst fuld protection 2 jernarmor. Hov, så er der gået endnu en yes. Endnu en afsnit. Tak fordi I så med. Tak fordi I så med. Hej, og velkommen til episode 5 eller 6 eller 7 milliarder af Catchfire UFC'et. Ja. Som I sikkert ved, i sidste episode, så lykkedes det os at finde op, og nu har vi stået i den her stenhytte i stort set en hel episode. Og i mellemtiden har vi simpelthen vundet, så tak fordi jeg er. Nej, selvfølgelig har vi ikke det, men vi vandt med default. Default. Ja. Vi skal egentlig ikke prøve at tage de her zombier. Jo, prøv lige et øjeblik. Okay. Der er en creeper. Jeg bliver bare hernede, drenge. Jeg har en idé. Der er vand her, der er, det er heller ikke helt dagen nu, det kan du se. Kan vi... Og lol, er det kun mig, der ikke har mistet liv længere? Hvad med de der mini-zombier? Ja! Sådan grip. Nå, jeg er Friendly Panda Guy. Ja, det gælder ikke. Friendly Panda Guy er ikke mere. Sådan grip. GG. Hvis vi lige gør sådan her... Skal jeg prøve at hoppe ud i vandet? Nej, prøv at vente lidt. Pas på, de falder måske ned. De er ikke henover os, de er i vandet. Er det? Kan du se dem? Sidst de var her, der var de i vandet. Jeg kan ikke se, at den zombie skulle komme op på loftet. Nej. Sidst de her, de var her, der var i vandet. Skal jeg prøve at hoppe ud, så? Ja. Fjern blokken over dig, og så går du op og kigger, og så skynder du dig ned, hvis det er. Er der noget? Jeg kan ikke se noget. Jeg blokker lige ud af. Her. Ja, heller ikke for meget ud. De kan ikke komme op på taget. Jo, det kan de godt. Det kan de så ikke nu. De kan ikke komme op på taget nu. Nej, men... kan vi slet ikke se dem? Nej, de jo, er... Jo, jeg har set den ene. Jeg nakker lige. Okay, godt. Kan. Skal vi ikke bevæge os i dag? Kom lidt væk herfra. Okay, jeg nakker den ene. Vi skal... Drenge, vi skal mod nord eller øst i dag. Okay. Lad os tage vores ting med igen. Bare lad de her... Vi rykker drengene. Ja, øjeblik. Jeg skal lige have vores crafting table eller vores sword her noget med. Er I med, vi rykker nord eller øst? Jeg tænker, vi rykker nord på, ind mod... Var der ikke to? Jo, det var der tidligere. Hvad skal vi... Skal vi rykke nord på? Vi skal igennem den... Vi skal igennem den forest der, om vi vil det lege. Det er ikke godt. Jamen, vi er stuck herude, jo. Har I taget tingene med? Jeg har taget tingene i hvert fald. Er I med? Ja. Okay, vi skal protect hinanden. Der er... Der løber forrest. Der er cave lige der, det giver ellers ikke skulle Grip løbe forrest. Ja, Grip, du løber forrest. Okay, jeg kan se et skelet ud af min øjenkrog. Hvor? Hvad for en mig? Over i skoven, der var der bare vist et skelet. Men, jeg kan se skelettet. Tilbage til, hvor vi startede? Nej, vi går nord på den her gang. Jeg kan se skelettet. Ja, det er det skelet derinde. Ja, vent. Ja, kan du nakke det? Nej, det kan jeg ikke. Det kan jeg, hvis jeg lige kommer herover. Hvis jeg lige kommer herover, så kan jeg stadigvæk. Det er jo har I disseed mig. Jeg har taget. Godt. Jeg er ekspert i at dræbe de der lortige bøtter. Se, der er den her Birch Forest lidt. Vi startede faktisk lidt over i det Birch Forest derovre, men det er bare, vi skal den her vej her nu, for vi kan ikke, ellers er vi død. Er du med, Grip? Grip! Jeg kan ikke høre os, vi er for langt væk. Grip? Hvad? Grip? Nå, han er her! Han er med. Han er her. Griber dit net dødt. Der er cobblestone her. Ja, Grips net død. Grip har tekniske problemer igen. Jeg tror Benjamin er dem, der har været her. Jeg snakker lige skrive det. Bare skriv det. Ja, god idé. Hmm.
Vi hæver på anus. Hey, du skal ikke for langt væk. Vi skal ikke for langt væk for grip, jo. Åh, nej, ham skal vi have med. User left your channel. Ja, der røg han også ud af tidslinjen. Nå, det gik hurtigt. Hej, grip. Jeg tror ikke, han kan høre sig nu. User disconnected from your channel. Okay, jeg smutter lige og ser, hvad der sker. Du passer lige på mig. Ja. Tager jeg mig lige over og ser, hvad der sker herovre. Jeg ved ikke hvad det er. Okay, jeg kan i hvert fald se, der er der nogen, der har livet her. Aha. Hvorfor er det Josh, han er, eller Fosje, han er? Hej, Grip. Ja, Grip, det er du. Finally. Okay, vi har hvad sker der? Altså ikke, jeg kan ikke optage dem, jeg crasher hele tiden. Så lad være med at optage det, så... Okay. Det er så må du bare sige, at eller må du bare klippe det du har, og så må du lade resten være. Vi har ventet på dig. Vi er lige her. Ja, jeg er her. Okay, lad os gå videre. Til at enchantment table. Det kunne være rimelig fedt at wreck nogle af de andre. Det kunne det, ja. Men på den anden side, så er det også rimelig godt. Og sådan, på den anden side, så tror jeg, at vi skal have flere golden apples. Jeg kan så se oak træer og bjerg. Vi har jo kun 4 guld. Nej, har du også guld? Nej, jeg har ikke mere guld. Nej, så har vi jo ikke noget. Jeg har ikke noget til at lave golden apple, så det kan oh vi. Oh my god, det skal vi helst have, vel? Er I med, drenge? Ja, jeg er med. Er du også med grip? Ja, det er med. Jeg er med grip. Nej, ja, okay, grip han er efter dig. Yes, jeg er med. Okay, jeg ved, der har været nogen her, fordi der var noget cobblestone og noget deroppe. Det var ja, også, det var også herovre, jeg så Benjamin tidligere. Jeg så også op i træet, der var noget. Og de er nok løbet den modsatte vej. De er selvfølgelig løbet den modsatte vej også. Jeg kan se en cave i hvert fald. Ja, det er drenge, I kan nok også være forberedt på, at de har bue og pile. Ja, vi har ikke skid. Vi ender nok med at dø lige om lidt. Okay, hvad er tiden? Den er helt... Der er altså masser af cave her, der er udforsket, tror jeg. Der er i hvert fald ikke torches af den. Okay, det kunne være, at de har fjernet dem sådan yderst. Der er i hvert fald ikke noget derinde. Jeg er med jer, drenge. Vi går bare videre. Ja. Ja, her. Nå, I dernede. Skal vi op på det her bjerg egentlig? Skal vi ikke prøve at... Ja, det kan vi vel lige så godt. Så kan vi scout derfra og se lidt ud. Pas på med fall damage. I know, ja, det er derfor jeg har så lidt lyd. Vil I gerne op på bjerget? Ja, det tænker jeg vi skal. Ja. Okay. Vi skal bare holde øje med... Skeletter og sådan noget. Hvis der er nogen nu. Ja. Altså det mest episke man også kunne gøre, det var at bygge sig en base eller sådan et eller andet hul af bedrock helt vildt højt over. Og så bare blive der. Bedrock? Nej, jeg skal ikke bedrock. Obsidian. Så kunne jeg være med i USA igen, uden at miste liv. Du har... Hvad så? Der er mørkt herinde, hvilket betyder mobs. Der er også der er en enkelt spider. Det kunne godt være, det var det værd. Jeg tager den. Der er to spiders. Der er to spiders. Der er to, ja. Okay, jeg har string. Jeg tager den anden. Jeg har string. Der har helt sikkert været nogen her. Der er altid minet nogle ting her, okay, jeg har to string. Hvad med jer? Vi har også to string. Vi har en string der. Grip, stå stille her. Hov, jeg har 4 gulddrenge i øvrigt, hvis der er nogen af jer, der har 4 guld. Nå, men jeg havde jo også 4 guld. Jeg spurgte ellers. Så kan vi lave et enchant. Hva? Hey, bag dig! Judex, bag dig! Jeg har den. Grip. Her, du får lige det der. Bare et skeletons skud. Hvad 4 guld. Nå. Okay, dreng. I kan slås om buen. Min mus er for 360. Jeg kan ikke. Live, jeg er elendig smule pil på grund af, jeg er simpelthen spiller for meget Skyrim. Jeg har faktisk også 3 pile. Jeg har 2 pile. Og jeg har 11-4, så vi skal bare finde noget gravel, så har du good to go. Der er gravel i tonsvis lige herovre. Og skelet hen i mørket. Hallo drenge, kom herover, der er tonsvis af gravel lige her. Kongsi døde! Gigi, why did he swim in lava? Det betyder, at Mathias Danmark er alene tilbage. Ej, det kan han godt. Han er sådan rimelig pro. Han har halvandet liv. Jeg vil sige, han kan sagtens. Mathias Danmark, han er ret så god til der PvP. Han er ikke sådan en, man bare... Nå ja, Grip, det har du jo prøvet. Han er rimelig bro. Men Grip, du skal huske, du er den, der har flest liv. Ja. Du har nemlig ikke mistet det endnu. Jamen, jeg spiller også alt for forsigtigt. Det er også bedre at spille fucking forsigtigt, end slet ikke at spille. Nej, men altså... End at være mig. Hvis jeg skal være, så synes jeg kraftedeme også, I løber lidt for hurtigt rundt i de der caves. Jeg kan slet ikke følge med, så jeg blev bare lidt tilbage nogle gange og bygget hus. Hvad hedder det? Judex? Mangler vi et æble til at lave et 100 p, vi mangler så bare guld. Mangler vi guld? Ej, vi har 8 guld. Vi kan lave 8 guld, men vi mangler et æble til det, ikke? Jamen, det er æbler under alle omstændigheder bare god at have. Ja. Det er mad, jo. Jeg prøver. Så lige at finde et æble, så.
Okay, vi skal også passe på, at det bliver nat. Det bliver nat om ikke så lang tid, drenge. Hvad er der derovre? Vi kan faktisk rigtig bruge pumpkins eller ned og tage dem på hovedet, når vi skal dræbe nogen for at skræmme dem. Det kunne selvfølgelig også være sjovt. Prøv lige at overveje sig vand med pumpkins på hovedet. Det kunne fucking være episk, mand. Jeg kan godt se, det kunne være så badass. Det er planes, det her. Jeg ved, der er en village et sted, men det er fordi, den er lige oppe at start. Når jeg fløjede rundt og lavede alle command blocks. Bare lige så blive med. Han ved det ikke alligevel, fordi det løber altså ned. Jeg ved ikke, hvor jeg kan ikke huske koordinaterne på startområdet, men jeg ved bare, der er en village i ørkenen lige ved siden af, fordi jeg har set, mens jeg har gået rundt og bygget spawnområdet her. Ja, vi skal nok bare lige afklare det godt med, at du ikke har været rundt og kigge på mappet før. Mig, Kasper og Mathias, vi har fløjet rundt for at load hele mappet. Vi kan ikke huske, hvor tingene er. Blind. Okay, bare lige sådan til, jeg ser... Judex. Ja, hvad? Blind. Blind. Judex. Men der er noget. Judex. Judex. A-U-X. Hey, Judex. Judex. Fest, så rasler og pisse. Hvad, drenge, vi skal til at cave os inde. Skal vi bare bygge en hut igen, eller hvad? Altså, der er lang tid til det bliver... Okay, jeg har 41 pile. Nice. Det er nok. Jeg miner lige noget cobblestone, og så bygger vi lige en lille hytte igen. Ej, vi skal ikke bygge hytter. Hvorfor ikke? Det gik da så godt lige før. Ja. Og der er lag lige nu. Der er lag. Ja, der er lidt serverlag. Men altså, de opdager, hvor vi er, hvis man bygger hus. Det er bedre at lade være. Og så, hvad var det nu? Nå ja, Jens? Ja? Har du forstand på computer egentlig? Nogenlunde. For det kan egentlig også godt være senere, at jeg måske sender dig en liste med nogle computerdele, så skal du sige, om det er en... Det tror jeg, Anders er bedre til de computerdele. Det er ikke sådan voldsomt god til. Jeg er mere okay, til det. Så. Jeg er mere til at sende den til Anders. Fix ting på din computer. Skriv til Anders om det er han god til. Ja. Fordi at, hvis jeg ikke engang kan op til USA længere, så er det på tide, du. Ja. Yeah. Det er faktisk lidt mærkeligt. Jeg kører med 60 FPS smooth lige nu. Jeg forstår faktisk ikke, hvad problemet var. En border fraps eller hvad? Ja. Men det tager jo også sindssygt hårdt på dit kort. Ja, det plejer jo aldrig at være på. Det har aldrig været et problem før. Det er mærkeligt. Altså mit problem lige nu med min FPS, det er egentlig bare, at jeg skal opdatere Java. Og jeg har også 200 GB tilbage på min computer. Jeg bruger OBS. Det højeste er det kort selvfølgelig. Det er måske 2 GB eller sådan noget. Jeg skruer lige op for mine render settings, fordi at jeg står inde bare sådan og holder øje med. Okay, drenge, vi skal altså cave os ned nu, for det begynder at blive mørkt nu. Ja. Eller drenge, jeg kører med 200 frames per second på en 3-4 år gammel bærbar. Okay, det er jo okay. Jeg har gravet os ned, men... Follow me, please. Oh, I see. Oh, jeg kan høre mennesker. Det er ikke så heldigt. Der kom lige nogle mennesker gående forbi der. Nå, okay. Drenge, er I med? Jeg holder egentlig bare øje med, om der kommer players lige ind til det er sådan nat. Kig bare follow, jeg har gravet mig ned under jorden. Okay, jeg lægger ret meget lige nu. Nå, jamen jeg kommer med. Der er garanteret nogen, der er gået i nether, tror jeg ikke det. Vi bliver altså nødt til at have et æble, inden vi går under jorden. Jamen vi har æbler, har vi ikke? Jamen vi har ikke et eneste. Jo. Hvor er der? Hvad er det, Judex, har du ikke nogen æbler? Nej, jeg fik ikke noget æble. Grip, har du ikke nogen? Der er ingen, der har noget, tror jeg. Grip, nej. Det er too late. Grip! Er det ikke? Der kommer en rød spiller under jorden. Der dernede, nede i plains. Der løber to snik, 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 ned, ned og snik. Snik! Det er ikke godt det her. Grip, han kan ikke høre os, tror jeg ikke. Pis, vi dør nu, tror du ikke det? Kom ned. Kom ned. Jeg står nede i grotten. Fuck. We can do this. Men jeg nakker den her. Ja, eller blok det til. Har vi ikke noget andesite? Jeg har noget andesite. Jeg har granite. Jeg har andesite. Nej! Grip. No. Jeg har andesite i massevis. Hvad var det? Du har rødt team. Fuck, prøv at se deres liv. Oh god. Åh, de har så skændeligt taget et guldæble. Ja. Okay, grip. Jeg kan ikke høre, tror jeg. Okay, det gør det garanteret. De er garanteret lige henover og så graver ned eller sådan noget, tror du ikke det? Jo. Skal vi længere ned? Ja, grip siger vi. Jeg tror også, grip gør, at vi går længere ned. Ja. Jeg kan høre en spider. Ja.
Ja, der er spider hernede. Grip, han holder øje. Han har også laverspand. Åh, oh, det er godt, det der grip. Kan, vi, kan du ikke lige se, om du kan bruge skorstræk til grip, eller hvad hedder det, hans navn, og så bare lige skrive grip af din mic. Din mic er muted. Jamen, problemet er, at så holder jeg op med crowds, ligesom der, jeg begyndt at skrive jo. Jeg prøver så, okay. Ja, skynd dig. Hvad skrev du? Jeg skrev bare din mic, spørgsmålstegn, spørgsmålstegn. Han nikker ja. Grøn op og hold øje. Rødt hold. Oh. The mission tager skade. The mission tager meget skade. Jeg tror det er en cave spider. Tror du de, de røde de har set os? Jo, de røde har sikkert set os, men de... De kan ikke finde os nu. Åh, The mission. Den her går ud til rødt hold. Sådan skal det være. Det er genialt det der. Hvem var det der var der noget? Det var i hvert fald Benjamin. Jeg kan ikke huske om det var Kasp. Jeg tror de alle sammen var der. Jeg synes jeg kunne se tre navne der. Kasp, Per. Jeg kunne se tre navne der. Jeg tror de alle sammen var der. Jeg prøver lige at skrive til Grip igen. Det var Grip. Ja, det var Grip. Green team sucks. User disconnected from your channel. Jeg prøver bare at gå længere ned, okay? User joined your channel. Grip. Ringe. Ja. Ja. Nu kan jeg kan fucking ikke i TeamSpeak, jeg kan ikke. Det kan jeg heller ikke altid. Hvad sker der med det? Er det din mic eller sådan noget? Det sker aldrig på Skype, det her, mand. Nej, men det er bare nemmere at administrere på TeamSpeak, du ved. Ja, når der er så mange og sådan noget. Ja, når der er så mange. Der kom lige lys. Hvad sker der? Hvad hedder det? Grip, skynd dig igen. Skynd dig igen. Ja, jeg er på vej. Så jeg kan sætte dig i game mode 1 på grund af de andre der. Eller game mode 0 på grund af de andre der. Jeg holder øje med indgangen. Nej, du er ikke i game mode 2, er du ikke? Altså, jeg kan i hvert fald se, at jeg har liv og hunger. Jamen, det har du også i Game Mode 2. Det kan bare ikke smadre ting i Game Mode 2. Jeg tror, vi skal lade være med at gå op, for de kan stå lige om på at sneak, jo. Jamen, altså, hvorfor alle de egentlig ikke går efter os? Det ved jeg ikke. Måske. Fordi at de kan se dig. Nå, alle drenge, bare lige sådan ved det, godt. Hvis min mic den muter igen, så husk, at jeg kan godt høre, hvad I siger. Ja, det var også derfor, jeg bare skrev din mic til dig nede i... Eller derfor, jeg skrev til dig din mic. Det er fordi, I sagde bare flere gange, at jeg ikke kunne høre jer. Ja, men du sagde nemlig ikke noget, når vi spurgte til dig. Ja, jeg ved ikke, hvorfor er det min mic, den... Nej, please, Tiff. Judex. Connection lost. Connected. Ringe. Ja. Bliver vi bare herinde? Ja, det ved jeg ikke. Nej, det er sgu på Skype. Jeg kan ikke komme på Skype, jeg er kun på min telefon. Nå, så gør vi ikke. Jeg kan ikke komme på Skype. Hvad hedder det? Hvem er det, vi har med nu? Hvem vi har med? Ja, hvem er det? Jeg skal se, hvordan det ser til. Okay, hvad hedder det? Det skulle virke igen nu. Ja. Du, vi kan ikke gå på Skype, for det kan Jens ikke. Nej. Okay. Jeg har låst tiden, så please stå lige stille. Tiden er låst, så den ikke bevæger sig lige nu. Derude. Okay. Og det er også så timeren den ikke, det vi får bare lidt længere episode ud af det her. Så laver en lille countdown, eller spørg lige om alle er klar igen. Eller alle er vel egentlig gået i gang, det har vi jo ikke sagt. Har vi sagt det? Nej, jeg har skrevet, at tiden er låst. Ja. Okay, gul og rødt, eller gul og grønt er klar. Ja. Jeg har brug for at høre fra alle hold først, før jeg starter den igen. Jeg kan ikke forstå, hvorfor rødt hold ikke, altså... Hvorfor det gik efter os? Ja, nu skal vi lige se. Det er så ikke, fordi jeg ikke vil join jer på Skype, men det er, fordi den computer er på, den kan ikke gå på Skype. Jeg har prøvet, den kan ikke connecte nemlig. Det er egentlig virkelig meget, meget. Jeg kan godt gøre det på min telefon, men det kommer til at lyde af helvede til og sådan noget. Nej, og så kan jeg heller ikke optage jeres lyd nemlig.
Det er helt okay. Okay, okay, alle er klar, tror jeg. Nej, hvad hedder det? Vi kan også kigge på TeamSpeak, om alle er kommet ind. Gamet går ikke i gang, for alle skriver klar. Ja, vi mangler... Ja. Okay, rød er klar. Ja, nu har alle vist sagt det, tror jeg. Har de ikke? Gul har jeg set. Jo, alle er klar. Godt. Nej, jeg ved ikke lige med Yoshi, ja, den har jeg faktisk ikke set. Det skal jo lige gå, når alle er... Tiden er sat i gang. Så skal du gå. Starter, vi starter igen. Godt. Okay, velkommen tilbage. Vi havde lidt hurtigt. Vi havde lidt mindre TS-problem. Ja. Det var faktisk kæmpe stort, det lød pisseskægt. Jeg ved ikke, hvad der er, men jeg synes faktisk tit, vores CS, den gør det. Ja, det gør den også. Mm. Men jeg tror, det er den har kørt for lang tid. Den har ikke gjort det i et par dage nu. Det er rigtigt. Måske burde man lave sådan en genstart på den. Jamen, det tror jeg også, Per var inde og gør. Altså sådan... Ja, det var rigtigt. Alting, det forsvandt et øjeblik, og så... Ja, netop. Vi blev alle sammen kigget, og så blev vi connected igen. Ret hurtigt. Hvad, drenge? Okay. Hvad skal vi? Skal vi bare opad, eller...? Jamen, skal vi ikke næsten gå op? Er det dag? Jeg har ikke... det ved jeg ikke. Det tror jeg, de står og venter på os? Ej, det er jo ikke dag, for vi gik ned, hvor det var nat, og vi har ikke været nede særlig længe, og tiden har været i stå. Så det er stadig nat. Ja, jeg stoppede jo tiden, for at... ja, så jeg er ret sikker på, at det stadigvæk er nat. Ja. Så det kan jo sagtens være, at de står udenfor et sted i sikkerhed og bare croucher hele tiden. Jeg synes, vi burde have set det, når... Skal jeg gå op og kigge? Jeg offrer mig. Hvis du har lyst. Jeg offrer mig. Bare lige mig en blok deroppe. Åh, Benjamin har mistet lige hernede på halv liv. Oh, the mission! Slice. GG og Slice. Og Kasper død. Nej, jeg har ham den. Ja. Ja, ja. GG og GG. Okay, lyd, liv. Oh, Kasper dør. Kasper og Anders dør. Som sagt, du skriver alting tre gange, Jens. Jamen, der var også tre, der døde. Kom ud. Pink er ud. What shot, bike? Jamen, så kan vi ikke være her, som vi har set det. De går op og flækker dem. Vi går op og flækker dem, hvis de er lige nærheden. Jeg tror, I kan slukke. Jeg tror altså, de er lige i nærheden. Åh, jeg skal passe på, ikke det går for meget. Pas på, jo, du kan godt komme op. Pas på, der er mat. Nå, ja. Jeg kan høre et skeleton. Jeg kan høre et skelet. Oh, det var fandme tæt på, de to, mand. Drenge? Ja? Ja? Jeg er ikke muted, vel? Nej. Det kan godt være. Drenge, jeg hørte lige for 2 sekunder siden, hvor jeg sagde, det stadig var nat. Ja, netop. Ja. Jeg sagde det også til ham. Men det er stadig nat. Du må lige være sikker. Ja, vi hørte det godt. Oh, Pinkhold, mand. Vi er, hvad hedder det? Hvor mange er der tilbage? Der er 1, 2, 3, 4, altså, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Okay, der er 13 rødt, tilbage. Rødt hold, det er altså ikke en trussel. Nej, det er fordi han healer, Kjærsberg. Per er en healer. Rødt hold er altså ikke en trussel mere, tror jeg. Nej, jeg tror ikke, rødt hold er en trussel. Det eneste hold, der er en trussel, det er det gule. De andre hold, de er rimelig amputeret. Og så er der også... Rimelig... Jeg tror på, at vi kan gøre det, drenge. Jeg tror på, at vi kan gøre det. Det tror jeg, vi kan. Jeg synes stadig godt, I kan crouch. Åh ja, sorry. Min fejl. Jeg tror på, vi kan gøre det, drenge. Det her er faktisk mega fun. Lige nu. Ja. Lige sikkert, har I sortet jeres inventory, som I gerne vil have den? Ja. Har I de ting på jeres hotbar, som I gerne vil? Nej, jeg plejer ikke at sortere min hotbar. Jamen, jeg skal have nogle... Jeg har samme det, altså, sådan noget. For eksempel, har du bloksen, du kan blokke dig væk? Har du... Jeg har en stack cobblestone, og jeg har... så er der gået 100 minutter. Jamen, se her, cool. Nogenlunde. Ja, vi ses lige om lidt. Hej, og velkommen tilbage til episode 7 milliarder af... Matrix-huset. Ja, Cassiopeia-huset. Sorry! Jeg har lavet mange UHC'er henover. That timer, hvad sker der? I sidste episode var der en voldsom kamp mellem rød hold og pinkhold. Og står der. Wow. Jamen så ikke det. Nej. Det var Pierre, der har lavet det. Det er Pierre, der har lavet det. Men rød hold, det kom faktisk ret godt ud fra det. Det var faktisk imponerende. Ja, i forhold til de var faktisk efter os jo. Ja. Det er rimelig nice. Jamen, jeg synes stadig, det er lidt mærkeligt. Jeg glæder mig til at se deres perspektiv og se, hvad det var, de gjorde bag. Har vi mere lapis? Nej. Jeg har lapis. Jeg har ikke mere. Jeg vil rigtig gerne have en tjern med en bue. Okay. Okay, drenge, jeg lister stille og roligt op. Jeg skal så have en ny pickaxe, hvis vi har råd til det. Jeg har jern. Er der nogen, der kan få bedre end power 1 i den her? Okay, de monsterne, mobsene brænder om for i dag. Hvad hedder det? Tjern power 1. Drenge. Ja, jeg fik kun power 1. Tak. Tak. I kan godt. Drenge, mobsene brænder hårdt nu, men der er et skelet sådan lige ved siden af mig. Det er dødt. Jeg går op. Er den død? Ja, jeg går op. Er der noget derop? Nej, okay. Der er clear. All clear. Nej, der er en creeper heroppe. Jeg kan tage den. Jamen, jeg tager den. Der er 2, drenge. Jeg tager den anden. Wow, det var godt, du sagde det. Der er tre. Ja, der er en mere. Ja, der er... Jamen, der er også en. Jeg tager den. Ja, der er fedt.
Okay. Hvad med players? Det har været en jeg kan ikke se nogen players i nærheden, men jeg kunne forestille mig, hvad vej smuttede de? Gik den vej der eller sådan noget? Over mod, hvor vi kom fra. Lange, hvor meget mad? Hov, der står en witch hernede, der står en witch hernede. Åh, oh, lad være med at gå ned til den. Jeg har 5. Der er ikke flere. Jeg har 5. Jeg har 30 pokjob. Okay, ja, det er bare... Nej, lige meget. Lige meget. Der lå faktisk drenge, skal vi ikke bare løbe ind i en retning, og så håber vi finder nogen? Skal vi ikke gå mere nordpå? Lad os gå mere nordpå. Vi kommer nemlig ned fra worldborderen, altså med sydpå, så lad os gå nordpå mod den anden worldborder. Jeg skal bare lige passe på fall damage. Pas på den der creeper, der står lige nede. Ja. Skal nok tage den. Altså, I ved godt, at creeper, det er jo egentlig Minecraft grønne guldbord. Ja, oh my god, Jens, jeg stinker til det her med at dræbe creepers. Pas på, også lige pas på hende, witchen, der stod herovre. Ja, skal vi ikke bare løbe forbi den? Jo, kommer, skal vi ikke bare løbe, vi løber bare nordpå, gør vi ikke? Altså, der er Desert, jeg ved hvor, eller nu kan jeg måske hjælpe lidt, fordi jeg ved hvor ting de er henne nu, fordi her ved Desert. Altså, der står nogen derovre, og til dem der siger, at jeg snyder ikke, jeg har bare lavet mappet, okay? Ja, han snyder ikke, han bruger bare lidt hacks. Det. Jeg bruger bare, jeg gider ikke hacks. De brugte facts, hvem var der gjorde det, var det spirit af dem? De brugte facts. Ja, det var spirit. Facts, så bruger jeg bare facts. Skal vi... det var lige før jeg faldt ned i den der cave der. Ja, du, der er en desert her. Der er en desert her. Det er mega bad, at jeg så bare kom til deathmatch for hest. Nej, jeg gider ikke til at ofre ting på hest. Hallo, hvis vi går lige ud et sted i den her ørken, der ved jeg, at det... Hvad hedder det? Sandstone her. Det ved jeg heller ikke. Der har været nogen her, tror jeg. Tror ikke det? Tror ikke, de har været dernede nu? Ja, sikkert. Der er flere! Lige frem ud, lige frem. Hvem er det? Ja, de er væk fra mit synsfelt, min random. Skal vi gå derover? Jo, lad os jagte. Det er Per. Vi tager dem. 100 pk, vi tager dem. Har alle spist? Jeg har den, der har mindst liv. Jeg kunne se det på Pers arme. Jeg tror, det er Per. Jeg er også sikker på, det var det. Der var nemlig kun 2 derved. Ja. Vores første plæk. Ja, det er det. 100 pk, det er dem. Jeg så 2 spillere. Hvis I løber frem, og jeg kigger lige bagud, der var ikke nogen. Okay, godt. Bare så vi kan forsøge jeg kan se det igen. Det er kun 2 spillere, de er over på den anden side. Ja, vi tager dem bare. 100 pk, vi tager dem. Pas på fall damage lige her. Ja, 100 pk, vi tager dem. Nu kan man godt mærke, at nu bliver man sådan helt Ja, mit hjerte det pumper. Ja, det gør vi også bare. Okay, ja, de forsvandt ind i skoven. Nej, de er stadig lige frem. De så os. Det er Benjamin. Jeg kan se det er Benjamin. De kan ikke se, de har garanteret ikke set mig. Ja, Benjamin han kiggede tilbage. Ja. Ja. Skal vi ikke bare... Jeg er lidt bag jer, men jeg er med. Ja. Jeg løber bare efter dem. Jeg skal passe på, de er altså ret så snedige. Men de har ikke særlig meget liv. De kan til gengæld tage mig næsten med 2 slag. Nej, det har I to altså heller ikke. Nej, det er netop det, jeg tænker. De kan tage mig med 2 slag, hvis det er. De skal bare... De løder ind i en skov. Ja, hallo. Vi bliver nødt til at bygge et andet fortress-agtigt, og så... Nej, så løber de bare. Altså, hvis vi vil dræbe dem, så bliver vi nok nødt til at løbe efter dem. Ja, drenge, vi skal heller ikke tage for store chancer, hvis vi gør forhåbning om at vinde. Nej. Hvad er I oppe på bjerget? Du snakker til grip, jeg tager ikke chancer. Nej, det er rigtigt. Hej panda. Vi løber ind i skoven. Hej. Så er det, altså, jeg tror, de har fundet panda. Vi kan ikke rigtig bare følge efter dem. Det er lidt for... Jeg kan heller ikke se, hvor de er henne. Nej, de er... vi skal spørge, at de ikke bare lige pludselig kommer frem og overrasker os. Det er ret. Jeg gør bare lige sådan her, så... Grip, skal vi ikke bare lige bygge sådan en lille væg her hurtigt? Så vi lige har noget at protect os bag. Jeg tror altså bare, de er løbet. Det tror jeg også, de er. De har set også. Altså ja. Hvis de er løbet, de kan nå, hvad hedder det, de kan nå ret langt endnu, fordi vi er næsten op ved, vi er næsten op ved tech-rummet, og det er midten af mappet. Er der nogen, der har sat cobblestone hernede? Ja, det er mig. Okay. Det var for at komme op. Og ja. Benjamin left the game. Det kunne godt være han... Så tager vi pyre. Ja. Det kunne vi godt. Men det var lidt juicebag. Ej, drenge, vent lidt. Har han joinet igen? Ja. Jeg tror altså, de er løbet lidt squat. Hvad, drenge? Jeg kan ikke se jer. Blink står han op på træet, og jeg er hen ved bakken. Okay, I er hen ved bakken, jeg er nemlig gået ind fremad. Skal vi gå ind? Judix. Ja, jeg står bare her på croucher. Ikke står på et træ. De har buer. Ja. Please, jeg tror altså, de er stukket af, tror ikke det. Jo, skal vi ikke bare løbe med at løbe mod syd? Det kan vi godt, men vi kommer bare tilbage til worldborderen og forresten. Ja, men det der. Lad os prøve, jeg gider ikke. Judix, er du med os? Jamen, jeg løber bare... Judix, hvor er du henne? Tilbage ved det der bjerg der. Men kom op igen. Judix, vi er lige her. De har lavet en mine her. Judix... What? Ja, kommer. De har en mine hernede. Det kan være, de graver ned. Jamen, det er jo ikke. Hvad er det nu, hvis de graver ned her?
Nej, men de løb jo herop. Nej, de løb længere ind. Det var ikke der, de stoppede. Jamen, det så vi jo. Jo, de løb jo herop. Jeg så også, de løb. Det så jeg ikke. Jens, hvor fuck du af? Jeg står lige herop. Jeg er lige herop. Jeg er lige bag dig. Lige bag jer. Lige ved siden af jer. Lige ved siden af jer. Jamen, og der er du. Ej, ja, det her. Lad os bare blive med at løbe den her vej. Ja, man taber hurtigt hinanden. Wordboarder burde jo stoppe den, så... Ja, wordboarderen stopper den, så skal de løbe til siden, men de skal ret langt endnu, fordi vi er næsten ved den. Der er en swarm herover. Ja. Eller, Nej, det kan godt være, skal vi lige have et sidste æble? Det kunne egentlig være meget godt. Har vi... Vi er tilbage ved den dark... Jeg har jo 8 guld. Jamen, vi er tilbage ved den oak roof. Jamen, vi skal... Så det er en af os, der skal have den, hvis der er nogen, der skal have æble. Jeg synes, Jens skal have det. Det kan nok også være det men bedste. Men Jens, vent til du kommer i kamp, så. Ja. Og Yoshi, han mistede lidt liv. Ja, og der ligger lige nogle pile, kan du ikke lige... Dem kan du få, Julex. Er det ikke dig, der har pile? Jo. Julex, hvor er der lidt Julex, jeg kommer. Sammen nu. Hvem? Hvad? Julex, kom. Her, stå stille. Stå stille. Jeg mangler også noget mad. Jeg har kun tre. Du får lige her. Tak. Skal du have? Det var så lidt. Åh, oh, fuck, de der kaniner der, de kan altså godt... Der er et æble, der er et æble. Åh, oh, yes. Okay, så push. Jeg har et æble. Okay. Ja. Jeg har kastet det. Der. Jeg vil virkelig godt prøve at wreck crafting nogen. Crafting table, crafting table. Jeg vil virkelig... Åh, oh, fantastisk. Jeg snakker bare med at spise det. Jeg sætter dig helt over på den sidste. Ja, og dreng, så tror jeg bare, vi løber videre. Åh! Oh. Ja. Der kom lige nogen. Det var bare, der kom lige en lille siden af. Nå. Åh, gud. Det er crazy. Du skraver mig, Josefine. Du må ikke bare komme snigen ind på mig. Mens jeg spiller. Er du virkelig klar, hvor creepy det her det er? Vent, der kommer her. Jens, du skal huske at heal. Ja, jeg skulle heal. Du prøver... Nej, jeg tror ikke, der er noget her. Go, Sarsom. Gud. Det her skal nok blive fantastisk. Jeg tror, at de løber den her vej. De er sikkert stukket af og løbet herinde. Det er okay, Josefine. Slet ikke fordi det her kommer på YouTube. Ej, drenge, der er flere kyllinger her. Jamen, jeg tror ikke. Drenge, altså, vi skal også tænke på, at det bliver nat om lidt. Det er jo ikke fordi, at vi mangler, tror jeg. Vi skal også tænke på, at det bliver nat om lidt. Skal vi gå op på de der bjerge der? Ja, der er, det er ret plain, der kan vi se. Ja. Vi skal også til at snart tænke på at grave sådan noget igen. Ja. Lad mig lige, altså, ja, snart og snart. Jeg fik et bare et chok, da hun lige pludselig kom. Altså, gik hun bare lige stille hen til dig, så bare... Ja, lige pludselig, så kunne jeg bare duftede af et eller andet helt mærkeligt der, sådan noget parfume. Så stod der bare en ved mig, lige pludselig, oh my god, mand, det forventer man bare ikke lige nu, vel? Især ikke her klokken, ikke når klokken er allerede 11, jo. Hvor vi allerede er i gang i hvad? 2 timer næsten. Nej, ikke 2 timer, når vi gik i gang. Jo, 100. Jo, det er næsten 2 timer. Jeg kan huske, der stod 100 minutter. Jeg gider ikke matematik, så tig stille. Okay. Eller sådan okay. Hvad er det, der er det? Hvem er det, der siger okay sådan der? Er det ikke okay. Det er Saki, der også siger sådan. Jo, det er Saki. Det er Saki, der også siger okay på samme måde som der er i Julix. Gør han det? Ja. Okay. Drenge, jeg tror, vi har tabt det med syne, tror jeg ikke det? Jamen, jeg tror slet ikke, fordi vi den her vej. Nej, det kunne også godt være stukket af til siden. Jeg er helt sikker på, at de løber ind igennem Birkeflor, og så bare til... GG Fossi er nede på 3-2,5. Ja. Hvorfor er der ikke nogen, der... Ja, du er stadigvæk fuld liv. Mathias, du... han er helt lonely. Mathias, oh Mathias. Okay, hvis vi finder Mathias Danmark, så jagter vi ham bare. Ja. 3 mod 1, og rød versus grå. Okay, hvis de løber ind i den her, ikke? Vi finder dem aldrig herinde. Vi finder dem aldrig herinde, jeg vil ikke gå derind. Jeg vil til gengæld meget gerne have, at vi begynder at tænke på, at det bliver nat. Ja. Altså, der er stadigvæk 2-3 minutter til det. Prøv at lave overvejs, de kom bagfra og skubbede os ud over kanten. Drenge, vi går mod øst. Så vi er udover, eller hvis bare der lige er en eller anden fra, hvad hedder det, gul hold, der dør, så vi er faktisk det eneste hold, der er fuldtallige endnu. Ja. Vi er også det hold, der har næsten. Jeg synes, vi skal mod øst. Det kan vi godt. Vi kan godt gå mod øst, men vi skal til at ned under jorden, please. Jamen alle drenge, det er bedre, hvis vi går udenom bjerget, i stedet for at gå op over bjerget. Det er ret. Det ja. Kan jeg godt se. Bare kom ned herhen. Hvor? Den var der. Okay. Her. Julix. Ja. Jeg har fundet det.
Jeg tror jeg skal have fat i en ordentlig USB-stik, når jeg skal flytte det her filer. Hvad så? Der er ikke fuck, hvor var det elimineret, min mic den muted den, lige den gang, hvor... Ja, det var det var henover os. Kasper så lige kom. Jeg så det, før I så det, men jeg råbte bare, de er her, de er her, I hørte bare ikke en skid. Der er skelet inde i grotterne, Jens. Hvor, hvad? Jeg kan ikke se, hvor du er der. Judy. Ja, inde i grotterne. Grip, jeg vil altså godt ned under jorden nu. Her, grip, okay. Grip, kom her, kom her. Nej, grip, kom her. Bakketoppen, lige at kigge. Jens, du skal have det der golden apple, så... Jeg har et golden apple. Det har jeg, det har jeg, det har jeg. Det har jeg, jeg venter bare. Ja. Men skal vi ikke Bare kom her ned under. Jens, var du ved at grave ned? Ja. Okay, vi render bare tilbage til Jens nu. Der er mere dark outfrost mod øst også. Der er bare dark outfrost. Det er derfor jeg sagde, at vi skulle gå mod nord. Det var fordi jeg kunne se, at der var bare dark outfrost over det hele. Ja. Jamen jeg har fundet dig, Jens. Jeg kommer over. Ja, jeg har bare lige gravet sådan en lille bitte hul hernede. Bedre end ingenting, ved. Jeg ved ikke, altså hvis det er, så kan vi skaffe en smule mere jern og opgradere vores arme, men ellers er det ikke rigtig noget, vi kan gøre dernede. Nej. Der var lige en, der mistede noget liv der. Jeg nåede ikke lige at se, hvem der er. Med tablisten i det næste... Ja, kom, har du blokket net op? Ja, ja. Okay, godt. Vi har noget døs, det er ikke sikkert, de ser det helt vildt. Jeg tror jo, det var fucking godt, du satte det der granite der, da Rødhold kom forbi. Tror du, ja, du satte granite, Grip. Det var bedre end at sætte cobblestone, fordi... Men jeg er ret sikker på, at de godt vidste, vi gik ned der. Ja, jeg tror også godt, de vidste, men jeg tror, at det der granite gjorde, de ikke vidste, hvor vi gik ned. Og jeg er helt sikker på, at det var derfor, de bare gik videre. Ja. Tror du ikke, er det ikke også enig om det? Fordi jeg gik også op, det hørte du nok også godt, jeg gik også op og satte andre site nemlig. Ja. Men jeg satte også, hvad var det andet? Granite. Lidt langt bare begyndt med at mine og skaffe noget jern, så vi kan opgradere vores armor. Okay, jeg går ned her og går den vej her. Jeg går den modsatte vej. Nå, jeg kan lige skåre crouch, når I miner nedad. Ja, det gør jeg også. Har I fakler? Jeg har 20. Drenge, jeg har masser af kul, hvis I skal have noget. Er jeg kul? Jeg har til gengæld har jeg masser af træ. Jeg har næsten to stik. Ellers tak, ellers tak. Okay. Jeg behøver ikke. Okay. Benjamin er på 2,5, og Kasper er på 4,5. Ja, vi kunne godt have taget dem, hvis de sådan... Hvis vi havde været hurtigere til at komme efter dem, tror jeg, vi havde kunnet nå dem nemmere. Det er faktisk ikke så klogt at gå efter folk, fordi at man mister jo alligevel noget liv, og så skal man bruge det i deathmatch. Det kan sige. Der er jo ikke rigtig noget deathmatch. Jeg håber ikke Big... Jo, det kan der være. Noget sted hen eller sådan noget, det er bare dem mod hinanden til sidst. Jeg tænker, hallo, hvis vi er det sidste hold tilbage, hvis der kun er et hold tilbage til sidst, så skal vi så ikke bare sige 0-0 med til dem, og så går vi bare derhen på et eller andet tidspunkt i den sidste episode eller sådan noget. Jo, det er det, man plejer. Og så raid, og så baker vi dem bare. Jamen, det er også det, jeg mener med deathmatch. Ja, nemlig. Ja, okay, på den måde er det deathmatch. Ja. Og så er det bare dem, der først kommer derover, der kan nå. Hvad så? Vi er ikke opstilling, og så kan jeg høre musik. Vi må ikke strip mine. Nej, men stripmine, altså hvis du staircaser, så... Det er jo ikke at stripmine. Nej, så staircaser. Jeg stripmine har gået sådan, det ved jeg ikke, 20 blocks. Jeg tror det var fucking godt, vi hoppede ned i den der cave der. Det var mega godt, vi hoppede ned i den der ravine, var det ikke? Jo, det var altså, helt godt. Det gav gode ting med sig. Ja, det gjorde den, i forhold til, at man er okay, vi brugte hvad? Halvanden eller to episoder dernede. Ja. Jeg synes, personen, vi fik altså også farligt. Nogle rimelig gode ting. De der diamonds, der fandt... Drenge, cave. Okay, ja, der kommer en cave. Der er skeletter hernede. Ja. Men jeg spottede dem. Kan lige se noget iron her? Hvis jeg lige vi graver det ind til siden her, så kan jeg lige grave noget her. Okay. Er der ikke ved at være gået 120 minutter egentlig? Nej, det er jo lige blevet nat. Jeg tog lidt hit fra det skelet, men kun et halvt, fordi jeg dræbte den bagefter. Okay. Den droppede en bue. Nice. Vi kan ikke lige bruge den, eller jo, vi kan godt bruge den, ikke? Men det, jo, I deler bare, kan I dele pilene. Jeg kan ikke skyde buepilene. Ja, okay, så giv den til mig. Ja, den er også næsten død. Den har sikkert ingenting i durability. Hvad mangler vi? Creeper! Væk! Den er død. Okay, du skal nu kaste en 10 pile eller sådan noget. Jo, hvis der er safe. Update. Det er der aldrig. Kast den. Ja, kast den. Hvad siger du? 10? Ja. Hvor 11? Jeg kan faktisk lave flere pile også. Okay, min hertz update, drenge, den er bare lort. I don't know what it means. Det er det antallet af, hvad hedder det, det handler om, hvor hurtigt din skærm opdaterer billedet. Det lagger helt vildt for mig i forhold til at køre 60 fps.
Nå, på den måde så. Ja, jeg prøver bare lige stoppe det lidt. Nej, der begyndte det igen. Eller så kan bare tage alt det jern, I kan få, sådan mine okay. Gravel. Prøv lige en eller anden protect mig, jeg prøver lige at stoppe min optagelse og starte den igen. Ja, jeg ved ikke, hvor du er. Jeg finder den lige.